Hvad så allesammen, velkommen til Grafisk FIFA, og velkommen tilbage til endnu en podcast her på kanalen. Det er altså i Superliga-podcasten episode 2, der blev taget rigtig godt imod episode 1, så tusind tak til alle jer, der lyttede med der. Det var super fedt at se, at der var så stor, hvad kan man sige, hype for det et eller andet sted, og det var, altså, det var noget, folk gerne gad at se, i stedet for at bare uploadede videoen, og der ikke var nogen, der havde set den overhovedet. Så det var faktisk virkelig, virkelig lækkert. I dag, så har jeg altså fået ingen ringer end selveste nørlen med på podcasten. Han sidder derovre til højre, kan se på skærmen. Og jeg skal lige se, hvor jeg selv sidder. Nogen anden ordentligt? Ja, det gør vi. Okay. Han er i gang med os på et Skype-opkald, og det er også derfor, I kan se på, på overlevet, at der er, det, altså man kan basically se, at jeg er inde i Skype. Fordi jeg har ikke en måde at skjule det på. Jeg prøver at gøre det fuldskærm. I kan også se, når jeg sådan tager musen over, så kan I se, at jeg er inde. Men sådan er det. Det er sådan set fint nok. Det gør jeg ikke. Overhovedet noget. Det håber jeg i hvert fald ikke, det gør. Ellers så er I meget store, hvad kalder man det, flueknipper i hvert fald. Velkommen til, Dagen. Tak skal du have. Det var jo, ja, du var rimelig hurtig, kan man sige, på, da jeg lagde, den første podcast op, var du meget hurtig til at komme ind og sige, hvad. Hvis du mangler en dag, så bare sige til den ting, det var jo oplagt. Altså, man skal være med, hvor det er sjovt jo. Det er nemlig det, ja. Og, jeg tænker, altså, det kunne være fedt at have med, fordi der er bare, der er så meget ekstra info at hente, som jeg ikke kan få ved andre, sådan andre YouTuber, f.eks. JK og sådan noget der. Så okay, fint, det kunne være cool at have JK med, men du kan bare fortælle meget mere, end han kan omkring det. Og det var fucking nice afsnit, I havde. Undskyld, jeg bænder, men det var mega nice. Og det er et mega fedt koncept, synes jeg også, fordi at, når vi sidder og sender de der 5 timer mandag og tirsdag, så er det bare, selvom det er lang tid, så er det bare så komprimeret, og man kan ikke rigtig nå at komme i dybden og snakke om tingene, fordi der hele tiden er en ny kamp, og så er der også reklamer, det har jeg godt hørt noget snak om. Men der skal jo tjenes penge, desværre. Eller ikke desværre, men sådan er det. Nej, altså det er jo, altså det er fair nok, og altså, hvad kan man ligesom, altså vi kunne ikke rigtig brugge os over det, kan man sige, det er jo bare sådan, det er, det er sådan, det altid har været. Yeah. Men det synes jeg egentlig også, og det var også det, der er pointen med det eller andet sted, det er at gå lidt mere i dybden, i stedet for, nu er det slut, mandag, tirsdag, bum, så siger man, okay, jamen, der skal samles op på nogle ting, for der er ikke sådan et, der er ikke en on-site til E-Superligaen, og der er ikke en Premier League-studiet til E-Superligaen, så det er det, jeg tænker, det kan man på en eller anden måde forhåbentlig gøre her. Det er en mega god idé, så synes jeg bare, at du skal blive ved med at gøre, og jeg er glad for, at jeg må være med, og jeg glæder mig til at følge det i fremtiden. Det er også mega nice, at du har lagt det der, lagt det op på SoundCloud, for jeg tror, der er mange, specielt lidt af den lidt ældre generation, der hører det, altså, som der hører podcast, og ikke, du ved, nødvendigvis har brug for at se på vores smukke ansigter. Ja. Jamen, det er også det, og altså, det var en rigtig god idé. Jeg havde overvejet først mulighederne for det. Da du kom med ideen, tænker jeg, jamen, altså, så er det jo bare at hoppe på, hvis andre også, altså, det er ikke bare, altså, så det er ikke bare en dum idé, jeg selv havde, men der er andre, der også siger, at det burde vi gøre. Så jeg ville have haft det op på os, Spotify og iTunes. Problemet er, at det kræver, at man har sådan en secondary hosting service, hvor man betaler, jeg tror, det er sådan $20 om måneden for at have, eller sådan noget. Og så var jeg sådan, at ja, det rækker mit... budget skulle ikke lige til. Nej. Så det er også rigeligt med SoundCloud. Det er en perfekt tjeneste, så. Det er det. Ja, og det er ganske gratis, og altså man ved, at man får et eller andet sted. Nu har jeg selv brugt SoundCloud før til at høre musik og sådan noget der, så jeg har ingen måde at bruge det overhovedet. Så til alle jer derude selvfølgelig. Så jeg er der, hvis der er nogen af jer, der har lyttet med på SoundCloud. Fedt. Det er ganske fedt, at I gider at sætte op med det på den måde også, kan man sige. Selvom jeg tjener godt nok pengene på YouTube, så hvis I ikke har noget imod det, så må jeg skal gå ind bare lige... Altså, I må gerne afspille videoen, hvis I ikke har lyd på. Bare afspil den. Gør det. Så tjener jeg det. Nej, okay, det er ikke det, det handler om. Nå, jamen, Nørlen, du er jo kommentator på E-Superligaen. Jeg kunne allerførst og fremmest godt tænke mig at egentlig bare høre generelt, hvordan kom det til at ske? Hvordan kom det til at ske? Altså, det kom til at ske igennem Simon Juhl, som også er ekspert. Ja. Jeg har været med ham et par gange ude og kommentere til, altså igennem det her ebold.dk, som han har, hvor han mainly har været ude ved, jeg har været med ved de her Bilka Live-turneringer før, og vi har været ude og kommentere det. Og så tror jeg, han blev ringet op og spurgt, om han kunne have interesse i at se forbindelse med E-Superligaen. Og så skulle de jo stå og bruge, altså skulle de også bruge en, altså play-by-play, eller ikke play-by-play, men en, der kommenterede kampene.
selvfølgelig. Og så var jeg så heldig, at han synes, at jeg havde gjort det fint til de events der. Okay. Og så passede det også ind i min kalender. Det skal jo også, man skal jo også hive jer så afsted fra mandag tirsdag, fra mandag morgen til onsdag middag. Jeg bor i Herning, så man skal også lige kunne få det til at passe med sit øvrige arbejdsliv og familieliv. Men det gik heldigvis. Jamen, det er jo godt, og godt, man kan få det til at fungere et eller andet sted, som du også nævnte for mig, inden vi begyndte at optage. Altså, det var næsten en for god mulighed til at sige nej tak, altså et eller andet sted. Ja. Altså, det der, hvor man også siger, okay, så kan det godt være, at der er de her dage, hvor man lige er væk, men det må man sgu tage med, når man får sådan en mulighed der, kan man sige. Præcis. Altså, jeg fik jo tilbuddet, og så snakkede jeg med min kæreste og min familie, hvad de synes om det. Og de synes jo, jeg skulle hurtigt, eller de synes bare, jeg skulle gøre det. Ja. Også når jeg har været i gamet så lang tid, og egentlig brugt så meget tid og energi på det. Nu har jeg været væk i et par år, men det har været en fast del af mit liv i, det kan jeg næsten ikke huske, hvor længe. Jeg startede med at spille FIFA i 98, og har spillet det lige siden. Så jeg tænkte, det skal jeg bare gøre, og så er det også bare mega fedt. Det er mega fedt job at være i nærheden af spillerne, specielt som... Jeg elsker bare at være i nærheden af folk, som er passionerede og bare gerne forfølger deres drøm og vil dem selv og også de andre det bedste. Så det er bare en ære at være en del af, synes jeg. Det kan jeg virkelig godt forstå. Jeg tænkte også på, altså det er jo også det er et eller andet sted, altså, fordi du er jo, kan man godt tillade at kalde dig veteran, altså inden for det, når du siger, du har været der i så lang tid, og jeg har jo aldrig rigtig været i kontakt med dig før, det her med E-Superligaen og sådan noget der, men jeg har altid vidst, hvem du var. Det var ikke det. Jeg har også hørt om dig før. Det også, jeg kan huske, du followede mig på Twitter sådan før, at det her med E-Superligaen, hvor jeg var sådan, nå, det er ham, og sådan noget der. Så folk, der har gået op i dansk FIFA, ved jo, hvem du er, og det er jo også altså, rart et eller andet sted, at altså, man føler, man er i sikre hænder. Kan præcis. Jeg var jo sygt nervøs, og det snakkede I også lidt om i starten af jeres første podcast der. Ja. Men jeg må bare sige, at det har været mega dejligt at få den her respons tilbage. De fleste kunne godt se, at jeg var nervøs, men også bare, at de siger, at det skal nok komme, og sådan har det også været omkring hele produktionen og spillerne. Man skal lige, nu har jeg ikke ligesom dig og flere af de andre YouTubere og spillere, du ved, været vant til at lave content og være foran et kamera. Så det er lige sådan et hump, man skal over, føler jeg lidt. Hvor man så på et tidspunkt ikke tænker så meget over det, og egentlig bare snakker lidt. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg føler også, man kan se en udvikling et eller andet sted ved dig, fordi jeg ved ikke, om det er bare mig. Altså det kan godt være, det er bare fordi, jeg begynder at lægge mærke til det nu, at man tænker over det hver gang. Men jeg synes også, at sådan... det man kalder for hypecast, det er, hvor hvis der sker en eller anden chance, altså så i stedet for at man bare sidder, åh, her kommer han igennem med bolden, så sidder du sådan, åh, her kommer chancen, eller sådan noget, ikke? Og man kan sige, at det føles, det er ligesom at du redder lidt fri, fordi der linker, der var til at starte med. Man kan sige, nu er du lidt mere fri, og lidt mere, det flower lidt bedre, eller man skal sige. Helt sikkert. Og det er også sådan et spil, Simo, som der sidder ved siden af mig, vi skal jo også lige lære hinanden at kende, og hvordan, hvornår den ene tager over, hvornår den anden, så du ved, hvis han lægger op til noget, hvordan jeg så udfolder det, eller omvendt, og det der med at vi skal jo heller ikke sidde og afbryde hinanden hele tiden, så når vi så, nu er vi begyndt at lære hinanden lidt bedre at kende, og ved hvornår, og kan mærke på hinanden, hvornår at man lige skal være stille, eller hvornår man kan tage til den og snakke om et eller andet. Ja. Og det er mega fed at komme, altså at lære det der, fordi det er ikke noget man bare lige kan fra dag et. Det tror jeg heller ikke. Det tror jeg folk er noget folk undervurderer rigtig meget, for du kommer ikke bare ind og bare snakker. Altså det er jo ikke bare sådan det fungerer overhovedet. og nemlig det der du siger, at man skal lære hinanden at kende, hvad man kan sige. Jeg tror det gode ved den kombi I har, det er at man har Simo, som har altså presented fodboldkampe, altså utallige fodboldkampe fra, og han kender den side af gamet, altså han har den der professionalisme, ikke at sige, at du ikke har den overhovedet. Han har det til et andet niveau. Ja, altså han er jo ligesom, han har været i det så lang tid, han er vant til det, kan man sige. Han har, hvad kalder man det på dansk, the experience, jeg kan ikke finde ud af at snakke dansk længere, men præcis. Og så har du til gengæld det han ikke har, det er selve viden om FIFA'en, hvor altså selvfølgelig jeg går ud fra, altså Simo er jo heller ikke dum, og han kan jo godt være med, og han ved godt hvilke spillere der er gode og sådan noget der også,
men du har mest styr på det her in-game tricks, spillerne, historien og sådan noget der. Så det er faktisk... Og han bliver jo også, han lærer, og han er sygt hurtig til at lære, så han allerede nu ved han jo meget mere om FIFA, end han gjorde i de første par udsendelser. Det gør det også bare meget nemmere at finde en eller anden common ground og snakke ud fra, når vi så, og så tror jeg bare, at kvaliteten bliver højere, altså overall. Det gør den nemlig. Så på den måde, så altså, så ved han alt jo. Altså han ved alt om alle spillere. Altså, det, hvis der er en eller anden, jeg ikke ved særlig meget om, eller en af de der gamle icons der. Det er sjovt, du nævner det. Ja. Du vil ind på. Jeg synes, det er så sjovt, at man hører sådan, du har alle de her, så sidder du og snakker om spillerne bruger det her hold, de der custom tactics, og de der, så bruger han time finish og sådan noget der, ikke? Og så kommer, så en af spillerne har Sokrates, og så kommer Simo bare, nå ja, han vandt jo olympiske lege i 1954 med Brasilien, og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad han sagde helt præcis, men hvor man også bare sådan, nå okay. Så. Og man ved ikke, hvordan han kan huske alle de ting, han er bare et leksikon. Præcis, og det er det, der er så sjovt, at lige på det punkt, så stråler han. Ja, det gør han, helt bestemt. Og så er han også bare en mega nice gut. Altså, alle kan lide ham, og det er nemt at kommunikere med ham. Ja. Der er ikke nogen, selvom han har været på skærmen længe, der er ikke nogen stjernenykker eller noget. Nej. Og som ny for mig, er det i hvert fald mega nice, at jeg ikke skal, du ved, sidde og tænke på, hvad skal jeg sige til ham, og hvordan gør jeg ham glad og sådan noget. Og han spørger ind til alle mulige ting, også når vi ikke er på, som der gør, at man bare føler sig mega godt tilpas og kan udfolde sig lidt mere. Det er lækkert. Det kan jeg virkelig, virkelig godt følge dig i. Nu var jeg selv til det dengang der var pressekonference, hvor det blev afsløret, det her ESU Liga. For det var jeg lige spottet Simo, og jeg har jo, jeg ser jo Premier League altså hver weekend, når han presenter på 6'eren og sådan noget der. Og jeg var nærmest selv helt starstruck, fordi det var en person, jeg har set på tv i flere år efterhånden. Nemlig. Hvor jeg var sådan så, wow, der står han i virkeligheden. Så jeg går over sådan, og jeg vil egentlig bare sådan snakke med ham generelt om altså bare basically helt sådan lav plan, bare sådan omkring det her issue, eller sådan noget her, hvad hans involvement i det var. Jeg var så heldig at have min far med, fordi jeg er en meget indlukket person, meget generelt nervøs for nye mennesker og sådan noget der. Så der var jeg heldig, at min far han lige sådan stod og sagde, hvem, Mads, du skal da snakke med ham og sådan noget der. Så sådan, ah, men jeg ved ikke helt. Og så siger han, ej, ved du hvad, og så hiver han fat i ham, hey, jeg spørger min tøvner, han vil gerne snakke med dig. Nå, okay, så bliver jeg kastet ind i det. Ja. Og så var han nemlig god til med det samme, Simo bare, og altså... Det var som om, at det var en eller anden, jeg bare havde kendt i flere år. En ganske almindelig god ven, jeg bare havde gået i klasse med i flere år eller sådan noget. Altså, der snakkede vi bare stille og roligt, og der var ikke, som du siger, ikke noget med, at jeg er stjernen her, og du skal op på mit niveau, eller sådan noget, der overhovedet ikke. Nej, det synes jeg var så fedt. Og det var også, fordi jeg sagde jo til... Jeg var først, jeg skulle til et møde med redaktøren, og så Signe Amtoft, hende der sidder sammen med Simon Juhl og en lyser, hvor de lige skulle se mig an, og vi skulle snakke lidt frem og tilbage, hvor jeg så sagde, jeg er sgu da egentlig lidt nervøs for det her, og jeg har ikke prøvet på det her niveau før, og det er sådan noget, altså, når jeg var ude til det her Bilka Live, så ved man jo nogenlunde, at man sidder og snakker til folk, der også ved noget om FIFA. Ja. Så der kan være lidt mere loose og bare sige min, du ved, mening og sådan noget. Men nu sidder vi også og snakker til herre og fru Danmark, og skal, præcis, du ved, det skal være interessant for dem, der ikke ved en skid om FIFA, men samtidig skal det også være interessant for dem, der bare er mega nørder. Ja. Og har en drøm om at nå det niveau, som de sidder og kigger på. Og man kan ligesom ikke hjælpe dem, men man kan udfolde, hvad spillerne tænker og gør, og hvad de er sådan... hvis du forstår. Jo. Og det er også en balancegang, som vi hele tiden er i. Nu har der også været den her snak om de her startopstillinger, hvor jeg selv har presset mega meget på i starten for, at det skulle vi så have. Ja. Fordi jeg kunne sagtens sætte mig ind i at sidde og kigge på det, og så ikke få det med. Og det er jo en vital del af FIFA-spillet, hvordan at begge hold stiller op, og hvad for en position. Ja. Og det er det, og altså jeg snakkede med nogle andre omkring det, der er bare sådan, altså du viser jo heller ikke en fodboldkamp ind at vise startopstillingen, altså du er jo nødt til at vide det. Jeg ved godt, at lige med E-Superligaen, så er selvfølgelig mere fokus på selve spilleren i forhold til rigtig fodbold, er det jo, alle spillerne i startopstillingen, men alligevel er det, altså det er nemlig en ret vigtig, ret væsentlig del i hvert fald, som der bare fuldstændig bare blevet, lagt på hylden et eller andet sted. Og det er bare det der med, nu snakkede jeg også lidt om det i forrige afsnit,
hvorfor vi ikke har det. Og, når jeg sådan, nu har vi prøvet at presse lidt på for det, men det er så stramt det her program, fordi det er på tv. Altså det er ned i, vi sidder jo med de her, hvad hedder det, små earplugs, ja. Hvor vi sidder og kan høre, okay, nu er der 5, 4, 3, 2, 1, nu er I på, ja. Så skal I snakke. Og man kan bare sidde og høre altså sekund til sekund, hvad der kommer til at ske. Og hvis nu for eksempel der er en, de to maskiner, PlayStations, der skal sættes op til næste kamp, at de ikke lige kan connecte med det samme, eller de lige har glemt at adde hinanden som vinder, eller et eller andet, så mister man 10 sekunder. Ja. Og det får vi at vide. Sidste, jeg tror det var i mandags, der havde jeg lavet, jeg har siddet hele weekenden og lavet en analyse på... På Mads Rabeck, ja. Eller ja, fra Magnus Rabeck, hold, fordi han ikke han havde fået hacket det, og så skulle jeg vise hvordan at hvilken forskel det gjorde at have et dårligt hold mod et godt hold. Okay. Og bare det vi har mistet 30 sekunder, det gjorde at det røg ud af vinduet min analyse. Okay. Så det er bare de helt små ting der gør det. Og jeg, hold da op, ja. Jeg sad bare og ventede, hvornår skal jeg på. Desværre så kommer det ikke med den her gang. Ej. Og det er sådan nogle ting som det kan man jo heller ikke rigtig planlægge. For det vil altid være. Nu havde vi i mandags med det her 85 rated noget vi var nødt til at gå over til. Ja. Og det ødelagde jo bare alt. Fuldstændig. Ja. Og det er ikke kun lige i sekundet, altså i momentet at det ødelægger, men det skubber også bare hele du ved resten af programmet. Fordi vi får hver gang vi kommer ind, så får vi, og jeg er bedt om at ikke at få det, fordi jeg kan slet ikke overskue det, men vi får sådan en mappe, der er så tyk her, altså der er måske 150 sider, bare med sådan en manuskript, hvor der står, fra sekund 04 til 06, der sker der det, og så fra 06 til 012, der er det, og så der er jo Simo, han sidder med den ved siden af sig, og så hvis nu, at der kommer et eller andet, okay, nu har vi mistet 5 sekunder, så siger de så, ved punkt 275, den skal krydses, så går han ind og krydser, så ved han, at den ikke er med. Det er jo fuldstændig sindssygt. Ja, det er noget, man tænker, altså jeg ved slet ikke, at det var sådan der. Det, overhovedet ikke. Nej, så altså, jeg har bedt om at ikke at få den, fordi jeg kan slet ikke have det i hovedet. Jeg kan fandme godt forstå, mand. Ja. Jeg vil også sige, altså, jeg havde jo nok en forestilling om, at selvfølgelig er Flow TV, jeg skal da jo være styr på det fra, altså, fucking top til to, ikke? Men jeg kan nok lige regne med, at det var så detaljeret, trods alt. Og det er, altså, vi snakker kun få sekundintervaller, hvor der skal ske noget bestemt. Hvor man kunne sige, okay, så kunne jeg forestille mig, at man sådan havde sagt, okay, imellem den her kamp, så skal I gøre det her. Men nej, i det her sekund skal der ske det her. Det lyder godt nok, det lyder godt nok vildt. Og man sidder for det, altså hvis vi sidder og snakker, Simo og mig, og vi ved jo for eksempel, at vi har 30 sekunder. Men hvis nu, at han stiller mig et godt spørgsmål, og jeg kommer for godt i gang, så, så får jeg at vide, at du skal til at stoppe nu. Ja. Men hvis jeg går 5 sekunder over, så har det jo det er en dominoeffekt ind i resten af programmet. Ja, så det er også noget, som jeg er ved at lære, og man bare skal, altså det er bare noget, de er opmærksom på hele tiden. Yes. Ja, men det er jo sjovt at være med, og det er også bare det er også et helt andet produkt, det så ender med at være i forhold til for eksempel en livestream eller Twitch, hvor det kan være lidt mere loose, og man kan du ved gå lidt efter det man lige føler og det der lige er spændende og sjovt. Ja, det er nemlig det, og det giver også, altså det giver jo en form for professionalisme, at man føler at det her det er, altså man har med den der at bogstaveligt talt flow, altså at der ikke er et sekund, hvor man er sådan lidt, så sidder man og kigger over på en eller anden sådan, nå, hvad skal der ske nu, eller sådan noget, altså der er aldrig et sekund, hvor man er i tvivl om, hvad der sker et eller andet sted, altså eller man kan aldrig føle på hverken jer, eller Simon Juhl og Signe, at der er altså nogen som helst form for tvivlsomhed omkring, hvad sker der lige nu. Nej. Nemlig. Men det er også, du ved, man skal sidde og vise, at okay, vi har styr på det her, men så samtidig så er der en anden, der sidder og råber og skriger ind i ens øre, og man er i gang med at levere en eller anden analyse. Det er på den ene side mega fedt, men på den anden side, så bliver man også bare fucking presset af det. Det gør man nemlig. Og trust me, godt nok ikke på samme plan, men jeg ved lige præcis, hvad du mener. Da jeg arbejdede ved McDonald's for et par tid siden, der stod jeg ude i drive-in, hvor jeg havde headset på og sagde, velkommen til McDonald's, hvad kan jeg gøre for dig? Og så sidder den ene derude i bilen, og for det første så er, altså mikrofonen derude er skrald,
Og hvis det blæser en gang imellem, så lyder det bare sådan, og det er bare sådan, det lyder hele tiden, og jeg tænker, jeg aner ikke, hvad du siger, men jeg går ud fra, at det er det, du siger. Så man sidder og hører halvdelen af det, samtidig med, at der er en, der står i køkkenet og råber, hey Mads, vi skal have fart på, eller hey Mads, kan du lige hente et eller andet ude på lageret, eller sådan noget der, og man står bare der, jeg skal også lige høre, hvad ham her siger, altså, jeg er lige i gang med mit eget. Så jeg kan virkelig godt forstå dig, det der med, at man bliver afbrudt i det, man, altså selvfølgelig, det er man jo nødt til, altså det er jo ikke det, men ja, det kan virkelig være stressende. Så man er nødt til at spalte på en eller anden måde sin koncentration og fokusevne op, men det går meget bedre allerede nu, og så, så ved man også, okay, nogle gange så skal man måske bare, dem der sidder og snakker ind i øret, selvom de siger stop nu, så bare lige brug de 5 sekunder, og så må, fordi at det kan godt være, at de mangler 5 sekunder i sidste ende, men det, så jeg får sagt, det kommer til at give så meget bedre mening i sidste ende, og gøre produktet bedre, tror jeg. Jo, det synes jeg, du er ret i. Ja. Jeg tænkte også på, nu bare lige for at snakke sådan generelt om selve podcasten her, lidt et sjovt spørgsmål, og det, jeg ved ikke, hvorvidt du kan svare på det, men ved du om, sådan, hvor mange af dem, der er ude, sådan, altså du snakker om alle, altså Jesper, altså alle de andre, sådan, har egentlig hørt podcastet og følger med i det? Jamen, ja, vi har snakket om den på redaktionen, så de ved, den er der, og jeg har også sendt den til Simon, hvis ikke jeg husker helt forkert. Ja. Og jeg sagde til ham, at jeg regnede med, at den kom på SoundCloud, det var lige... dengang vi sad og skrev om det på Twitter. Ja. Så der er flere, der vil have hørt, når de synes bare, det er mega nice, at der kommer det her koncept. Og, det er så fedt. Ja. Og der er sikkert, Simon Juhl er også klar på at komme ind der. Ja. Der er mange, der gerne vil være have lidt af dit fame. Ja, same. Altså, jeg har selv folk, jeg jo kender, altså fra tidligere af, du skriver Mads Strack, ham der er admin derude. Skrev også sådan, om hvis du vil have admin-perspektiv, så er jeg der også, og hvad hedder det, Jeppe Højfeldt. Og det synes jeg, fordi at det er sygt, det arbejde, de laver. Ja. Det giver slet ingen mening. Altså, hver spiller har jo fået deres egen PlayStation i, hvad hedder det, som der bare er låst inde på sættet. Så når deres kamp, når spillernes kamp skal starte, så er der den, hvor der står Ystin på, og den, hvor der står Niklas på. Ja. Går man ind, og så sætter de dem til. Og så lige snart de er færdige, så tager de dem ud, og så kommer de næste spillers maskiner ind. Og så admins der, de går ind og sætter det hele fra og til, og inviter, og spillerne, de skal egentlig bare sætte sig ned og sætte. Det må de ikke engang nå at sætte holdet. Det skal de gøre inden. Ja. Og så er det bare go. Men det er også igen, fordi det er så tight. Og det er jo, det er Mads og Mark, som der hovedsageligt står for det. Ja. Og der skal de bare være skarpe, fordi hvis der er et eller andet, der fucker op med teknikken der, så... Så går det galt. Ja, og det gør det. Og der er nemlig ikke meget, du kan redde den på, kan man sige der. Fordi når der er sådan en tight schedule og så videre. Nu var der det her i, mandags, hvor vi skulle ud og spille med 85 hold. Ja. Og sådan noget der, hvor jeg også bare tænker, det må virkelig være presset derinde. Præcis, så... det var fordi, vi blev bandet af PlayStation Network. Okay. PSN jo. Nå. Fordi at, produktionen havde jo været i kontakt med Sony og fortalt, at vi havde alle de her maskiner, som der ville komme på skift. Jeg tror, det var fordi, at der var så mange maskiner, der er logget på for samme IP. Ja. Så jeg tror, de kaldte det whitelist, altså at det skulle vi have lov at gøre, men det der er åbenbart, jeg ved ikke, om det var en eller anden lorte praktikant, der ikke havde fattet det, så han bare trykket på den røde knap, da han så, at der var så mange, der hoppede på. Ah, okay. Men sådan noget, det sker bare. Ja, altså det kan bare ikke undgås. Altså, at du kunne lave tusindvis af fantastiske shows, og så vil der altid være en af dem, der, hvor der sker noget, du ikke kan gøre en skid for at forhindre, altså. Præcis. Og så må man bare padle, som de siger i vores ører der. Ja. Så skal man bare sidde og finde på et eller andet. Og det er egentlig nemt nok, specielt når man har Simo ved sin side, så kan man sagtens gøre. Ja, det er klart. Men det er nemlig også derfor, jeg tænker, at det kunne være spændende at have sådan en, som er strakt med inden, eller altså, ligesom alle de der behind the scenes guys, fordi som jeg også siger, pointen med at have dig med os, det er det der med, at I kan give noget information, som vi udefra ikke kan hente på anden vis. Og det synes jeg er fedt. Og det er også rart at kunne få lov at, at fortælle det, fordi der er så meget, der sker så hurtigt, og jeg er ikke engang, du ved, jeg er ikke engang særlig meget behind the scenes, for jeg sidder bare på min stol og snakker. Ja. Der er sygt mange, altså når vi møder ind der om,
Altså nu i starten, der skulle vi møde lidt tidligere ind, men nu møder vi sådan klokken 1-2 stykker. Ja. Så sidder der jo 20-30 lydfolk, kamerafolk og redaktører, og jamen, jeg ved ikke engang, hvad halvdelen af dem laver. De hjerner bare rundt, og de er så fucking dygtige, det fatter man ikke. De er bare vant til at lave sådan noget tv, flere af dem, så dagen efter de har været til vores, eller dagen efter der, så er de ude at lave vild med dans og bagedysten, og skal ind og lave det der Kim Larsens show. Ja, ja. Og, så det er folk, der også har styr på deres shit. Og det er nice. Det gør også bare, at man ikke føler sig... I starten så tænker jeg, du ved, nu er det mig, der skal stå for at gøre det her fed. Ja. Men nu føler jeg bare, at jeg er slet ikke den vigtigste. Det er bare, jeg skal bare ind og gøre sådan et stille og roligt arbejde og snakke. Ja. Det er egentlig rimelig nemt i forhold til dem, der bare sidder ude og fikser alle de der teknikaliteter, som... Er det nemlig det? Ja. Og et eller andet sted, de får jo ikke noget screen time heller. Nej. Og det er jo, men det er jo nemlig dem, der ikke får overhovedet ikke at skulle hakke ned på det, nogle af de andre laver at all. Men det er jo nemlig dem, de laver lortarbejde et eller andet sted. Altså, det der... Hvor man sidder, og så er der lige en lille ting, der er et eller andet med lyden, eller sådan noget, lige hurtigt skrue op på den, og sådan noget der, og der er ikke nogen, der ved, hvem det er, nemlig. Så de får ikke rigtig sådan, de får ikke den der samme, når man sidder og kigger på, at du for eksempel brillerer, så man siger, det er sgu godt lavet af nørden, der, sådan noget der, ikke? Men meanwhile, så sidder vi andre bare her, hvis der er en god production, det er godt lavet af produktionen, i stedet for, men... Og ikke den enkelte person, der får det samme, ja. Og jeg sidder bare, når udsendelsen kører der, vi lige starter med at gå på, så kommer jo de her promovideoer fra, fra dagen før, eller ugen før, med alle, du ved, fede klip og sådan noget. Jeg sidder bare og tænker, fuck, det er sygt det her, man. Jeg får bare helt gåsehud inde i studiet der. Ja. Og det eneste, jeg laver, det er bare at sidde og snakke. Ja. Altså, dem der har siddet og klippet det og lavet det der voiceover og musikken bagved passer bare, det er sgu imponerende, og det er bare mega fedt igen det der med at være i nærheden, for eksempel bare spillerne, der er så dygtige og så passionerede og så lidenskab, og det er nøjagtigt det samme med dem, der arbejder rundt omkring det. Man bliver bare glad af at være i nærheden af mennesker, der prøver at blive bedre og gøre et godt stykke arbejde. Ja, nemlig det. Jeg synes, jeg synes for eksempel den video, der var med FCK Brøndby, den promovideo, der var der, der sad virkelig selv, altså der fik jeg selv gåsehud. Ja. Jeg bare sad og tænkte, hold da kæft, de er godt klippet sammen, altså, og det skaber den der hype, man bare så gerne vil have. Nemlig, og det er også det, som, nu FIFA har, sådan, synes jeg i hvert fald, haft et ry for at være kedeligt at sidde og se. På en eller anden måde, fordi at det er bare lidt frem og tilbage, og så hvis der er to gode spillere, der møder hinanden, så annullerer de egentlig bare hinanden, fordi de er så gode til at forsvare hinandens angreb, og de kender måske også hinanden. Ja. Men jeg synes, at det lykkes på en eller anden måde at skabe en eller anden kontakt til følelserne i folk. Ja. Jeg blev i hvert fald jeg blev mega spændt af det, og sådan hypet op omkring sådan et topopgør, selvom der ikke er særlig mange mål, for eksempel, ja. Så er det alligevel intenst, og jeg håber, det er fedt at kigge på. Ja, det er det bestemt, og tro mig, det der med, som du også nævner med, at FIFA ikke har været sådan det mest spændende sådan e-sport at se på, fordi det nemlig er bare sådan, at man så er det bare to, der sidder og spiller, og så det går frem og tilbage, og sådan noget, der ikke er. Og det er et af problemerne, jeg har haft generelt før med at se FIFA, det er, at okay, det kan godt være spændende at se, men i længden er det sådan, at man bliver ikke... man bliver ikke grebet af det på samme måde. Lige nok det. Og der synes jeg, at det, der gør Isibolian fedt, det er, at det har den formåde at gøre ved mig, at jeg nemlig sidder fast og følger med, og det er spændende, og jeg er grebet af det, jeg sidder og... Ja, så sidder man nærmest og hæpper på holdet. Nu er jeg jo selv fra Odense, så naturligvis hæpper jeg på OB. Yep. Så det er jo klart, at på den måde er man grebet, og det er faktisk virkelig fedt. Ja, og det tror jeg også har noget at gøre med, at for eksempel når jeg sidder og set, så sad jeg og fulgte Dingo og Arke til sidst. De var i Paris, det der Paris Week, og spille. Så sidder man jo og ser mange forskellige spillere, altså så jeg Dingo spille sin kamp, fordi han var på stream, men det var kun tilfældigt, og det var ikke tilfældigt, at han var på stream, men der er mange andre kampe, der ikke er på stream, og så næste kamp, det er nogen, man egentlig ikke rigtig har noget forhold til, og man kan måske lige se dem i højre hjørne af skærmen, men det her i Superliga, der tror jeg bare også, at de har været dygtige til at skabe en eller anden connection til selve spillerne, og spillerne har også været mega gode til, for eksempel
Altså nu havde vi den her kamp mellem AGF og Randers i første opgør, første runde, hvor at det satte bare, det viste bare publikum og folk omkring, at der er så følelser i det her. Det er der. Og det har mange af spillerne heldigvis og mega klogt også taget til sig, og så viser de her følelser, når de sidder og spiller. Mm. Og det gør også bare, at man kan identificere sig lidt bedre med dem, fordi at det, som der er mega fedt ved FIFA, det er jo, at, at det bare kan være sådan en rutsjebanetur af følelser op og ned og frem og tilbage. Og det kan man se i spillerne. Det synes jeg, det er nice. Ja, helt bestemt. Jeg synes, det der er fedt ved det, det er som om, der er en historie for hver spiller. Så har du verdensmester Al-Bash, eller tidligere verdensmester Al-Bash, eller tidligere verdensmester Agge. Du har Marcuso, der vender hjem igen. Altså jeg kunne fortsætte Fredberg Dengo, du, you know, kongen, eller altså Bækkelund vender tilbage til OB. Selv de her spillere, som jeg må være helt ærlig at ændre om, og det er virkelig ikke for at hakke ned på nogen som helst her, men før E-Superligaen begyndte, havde jeg aldrig nogensinde hørt om Rabik eller Bansi. Sønderjyske. Men selv dem har en historie, fordi det er dem, der er ude for at bevise sig selv. Det er dem, hvor man tænker, okay, men det her, det er sådan de nye skud på stammen, og jeg ved godt, at resultaterne ikke har været så altså fantastiske for dem endnu, men de har vist, at de kan spille med. De kan sagtens spille med. Nu har Rabik haft lidt problemer med sit hold, men jeg synes, da han skulle spille 85 mod, hvem var det nu, han spillede det mod? Ja, det er et godt spørgsmål. Det var så i runde 5. Ja. Ikke. Det mener jeg også, det var. Spillede de mod Randers? Ja, og de tabte 4-5 der. Præcis. Hvor jeg sidder nu skal lige ind og se, hvad hans resultat faktisk blev. Han spiller 2-2 mod Hassan, Hassan i et 85 game mode. Hvor det nemlig er det, jeg sidder og siger, okay, jamen, så viser det jo, at han kan sgu også godt finde ud af det. Det kan han nemlig. Og der er jo ikke nogen, der er ikke en eneste, der bare er der for sjov. Altså, de kan jo alle sammen meget mere end de fleste i hvert fald. Ja, ja, og de er sygt dygtige. Nu i forhold til, jeg lavede den der analyse på Rabik, der er hans, og det, så når man sidder og ser hans kamp, det var mod Niller, der var han tabt 10-1. Ja. Hvor, så gik jeg ned og bare så på små detaljer, hvor for eksempel det første mål, der bliver scoret mod ham, der kommer Niller igennem ud på højrekanten, og så har han Cancelo 81, altså han er ikke en form eller noget som helst. Ja. Og så kommer han... Cancelo, uden at Rabik han styrer ham, han laver lige sådan et lille boost op, og så Rabik han når lige at få kontrol over ham bagefter, men så er det for sent, og så er der mål. Ja. Og igennem hele kampen kunne jeg bare se, at alt det Rabik han gjorde, det var helt rigtigt, men på grund af, at han havde det her hold, så blev han bare fucked over af den kunstige intelligens, eller hvad, AI. Ja, ja, lige præcis. Og så spillede Niller selvfølgelig også bare en god kamp og scorede på sine chancer. Ja, selvfølgelig. Ja, ikke for at tage noget væk fra Niller overhovedet. Slet ikke. Men Det har jeg godt nok ikke kigget på samme måde, som du har nede i kampen. Men... Ja, det er også bare noget, jeg er heldig med, at jeg kan få tid til nu her jo. Og så skulle jeg lave den analyse, og så på grund af det her PSN, så kunne jeg ikke få lov at præsentere den, men så kommer den bare en anden dag. Men nu fik du lov til en lille smule her på podcasten her, så lidt redemption, kan man sige. Jeg håber, at folk lytter med, og du kan få lidt credit for din meget fine analyse. men... For lige at vende tilbage til faktisk det, jeg startede med at spørge om, inden vi kom ind på alt det her, det var bare med, at de andre, altså der var andre, der havde hørt det, podcasten. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt, fordi jeg sad og, efter jeg havde lavet den her podcast med JK først, og tænkte, okay, det blev faktisk rigtig, rigtig godt, ikke om? Og det er et produkt, jeg gerne vil sørge for, at folk, ikke bare fans, men også folk, der er inde i selve det, der ser, og prøver at se, at wow, der er faktisk nogen, der laver andre videoer ud fra vores produkt, at det de sidder og producerer, det kan vi tage med videre og sidde og snakke om, kan man sige. Og det synes de også var mega, altså når vi viste det derinde på produktionen, de synes jo det er mega nice, og det skal du bare ikke stoppe med. Nej, selvfølgelig ikke, selvfølgelig, det regner heller ikke med. Nej. Men det er jeg virkelig glad for også, at du siger, ja, at altså, det blev der taget godt imod og så videre. Nu så jeg, altså Jesper Simmer, han likede trods alt mit tweet med det, så jeg går ud fra ham. Skulle du bare spørge, om han ikke vil være med. Han har jo lige været med i en anden podcast med ham komikeren. Jeg tror, han er Anders Fjeldsted eller sådan noget. Ja. Og det tror jeg, han har interesse i. Helt sikkert. Altså, og pointen er at få så mange forskellige gæster med som muligt. Ja. Og så mange af vigtige, spændende mennesker at have med.
hvor du nemlig siger, nu har jeg dit perspektiv, så kan jeg få Mastrak admin perspektiv. Jeg kunne også tænke mig have en spiller med på et tidspunkt. Ja, det skal du også til at gøre der. Og så selvfølgelig at få Jesper Simo ind. Altså, som jeg kunne snakke om, det ville godt være Signe Amtoft, altså. Ja, lige nøjagtigt. Og så selvfølgelig Simon Juhl kommer 100% også, hvis han selvfølgelig fortsat har lyst til at være med en af gangene. Det er jeg ret sikker på. Så det synes jeg faktisk er virkelig fedt, at der er blevet taget på den måde godt imod den. Nu har vi ligesom været rundt omkring det der. Jeg ved ikke, om du har sådan andet, du føler, der er vigtigt at tilføje, måske. Hvad har jeg at tilføje? Altså, jeg ved ikke. De sidder jo, nu bare sådan, du ved, hvis folk gerne vil høre sådan lidt behind the scenes der. Ja. Hvordan det foregår med spillerne, fordi de, altså der er rigtig mange af spillerne, som kommer fra, fra Jylland og Fyn, ja. og ikke lige har muligheden for at tage hjem, ja. Du ved, og overnat. Så bor de jo på hotel inde i byen, og så har vi det her green room ude bagved, hvor der bare er sat masser af maskiner op, og det benytter mange af spillerne sig egentlig af, specielt tirsdag. Når de så engang, der er mange af dem, der sover længe efter mandag. Men så kommer de så ind sådan ved en toilettid, og så sidder de bare og jammer og hygger og spiller, og du ved, forbedrer deres hold en smule og gør sig klar. Og der er jeg tit lige inde lige for at se, hvordan det går med dem, og snakke lidt med dem. Og jeg synes, det er noget, som jeg altid har været glad for ved det danske FIFA-community. Der er ikke noget hate eller du ved noget sådan arrogance blandt Præcis. Spillerne og sådan i deres relationer imellem hinanden, fordi at hvis man det kan jeg selv huske, for jeg kom jo tilbage, jeg startede tilbage i de her Dansk FIFA Liga dage, hvor vi bare sad inde i sådan en lille chat og spillede mod hinanden. Og der er ikke så langt fra, du ved, at der kommer en ny ind til, at han bare spiller mod de bedste. Og den her mentalitet med, at man, hvis, så længe man opfører sig ordentligt, så, hvad hedder det, så kan man det meste, få lov til det meste og snakke med alle sammen. Den er ført bare videre, synes jeg kan mærke. Og jeg har været lidt ude af community i nogle år, hvor jeg har boet i Norge og fået familie og sådan noget. Så det synes jeg bare, det er mega nice, at, og noget vi skal holde fast ved. Det her med, at selvom det er en elitesport, så kan man godt bare være homies og støtte hinanden, og det kan man jo også se på Twitter, hvordan at hvis der er en, der har gjort det godt, så alle de andre spillere, de siger bare, det er fucking godt lavet, og tillykke med det, og der er ikke sådan noget, der er misundelse, eller jalousi. Nej, overhovedet ikke. Og jeg synes, noget jeg synes var cool, det var et tweet, som jeg tror, det var Bækkelund, der lagde det op, hvor de sad i toget på vej hjem, ham og Fredberg og Quack, og der var så også nogle andre, ikke lige på billedet i hvert fald, hvor de bare sidder og drikker øl i toget på vej hjem, sidder og tænker, det er, altså, det er jo bare hygge, det der. Altså, præcis, og de er mega gode venner, men det skal man jo også, hvis man bruger så meget tid på en eller anden ting, nu har jeg selv spillet utrolig meget badminton, da jeg var yngre, og fodbold, så kan man heller ikke have så meget andet socialt liv, end det, som man fokuserer på. Ja. Og det er bare en fornøjelse at se. Det er bare nogle mega gode unge drenge, og synes jeg, som... Også bare det, at man forfølger sin, du ved, passion og sin lidenskab så meget, og går så meget i detaljen med det. Måske så er det ikke, fordi man bliver millionær på at spille FIFA, men de kompetencer og kvaliteter, man får ud af at gå så dybt ned i noget og arbejde så hårdt med det. Og det er jo på samme måde med dig og YouTube og alle omkring, du ved, det her content making. Ja. Det er bare noget, man kan bruge så meget mere i sin... i sin videre færd i livet. Det kan man nemlig. Så når folk sidder møder og fædre og bedsteforældre og sådan noget, og siger, ja, men de spiller kun FIFA, de kan ikke noget andet. Ej. Ved du hvad, de er så sygt hurtige til at analysere ting, og det er ikke kun FIFA, og de er så gode til at få det bedste ud af den situation, de står i. Ja. Det kommer de til at få sygt meget gavn af, når de gang bliver voksne og kommer videre. Specielt i form af turneringslivet, kan man sige. Når man er ude at deltage bare selv mindre turneringer i Danmark, altså, det er virkelig, virkelig god. Det er nogle gode oplevelser, man får med sig. Ja. Og det er sådan et unikt miljø at være en del af.
Og selv jeg, som ikke, jeg deltager jo ikke til turneringer for at vinde, jeg deltager bare for hyggens skyld. Der er også en, altså, der er så meget, jeg kan tage med videre derfra, som jeg selv, ting jeg har brugt i mit eget sådan, personlige liv, eller når jeg skulle møde nye mennesker, sådan, hvis jeg har startet på en ny uddannelse eller sådan noget der. Præcis. Altså, ting, man har brugt, når man har været derude, fordi man er nødt til at være social på noget. Det synes jeg er fedt, og det fuldstændig eliminerer det her argument med, at det er jo bare små børn, der sidder på deres værelse og ikke laver en skid udenfor. Det er bare sådan, jamen, det gør man jo. Altså. Præcis. Og nu har jeg selv en søn, godt nok så er han ikke så gammel, men det, som man ønsker for sine egne børn, det er jo bare, at de kommer igennem livet og forfølger det, de gerne vil. Præcis. Og det gør de her drenge, i hvert fald 100%. Det gør de, og det gør de virkelig. Jeg synes også, jeg synes bare generelt, det er fedt, at det bliver taget sådan ind mainstream, det her e-sport, specielt FIFA og sådan noget her. Nu sidder jeg stadig, jeg sidder og læser Twitter en gang imellem, og alle de her sådan, ja, så sidder de her voksne mennesker og brokker sig over, hvorfor er det, e-superliga, det er en ting, og ej, det er simpelthen en joke og sådan noget. Det er bare sådan, det er fint, at jeg ikke vil se det, altså, men jeg synes, det er komisk et eller andet sted, at man har den holdning til det, at man skal brokke sig over det, og gå op i, hvad andre gør med det. Jeg har det bare sådan, hvis du ikke har lyst til at se den, så bare, lad være med at se det et eller andet præcis. Sted. Præcis. Vi sidder jo heller ikke og kritiserer dem, der går op i petang, hvis ikke man kan lide det. Det er jo det. Ja, så hvad hedder det? Der synes jeg nogle gange, folk de skal, også dem der skriver, der bliver ved med at skrive, hvorfor spiller I ikke med de rigtige spillere? Ja. Det er fint nok, de stiller det spørgsmål en gang, men når man så har givet dem forklaringen om, at det er bare på den måde, at vi får det bedste gameplay, og de bedste finder, de bedste mål, og det bedste produkt overall. Ja. Fordi at hvis vi sidder og spiller med 85, så vil der bare ikke være i nærheden af det. Overhovedet ikke. Jeg tror også, jeg synes, det vil være trætende i længden et eller andet sted, fordi det var cool nok at se det her den anden dag, for eksempel. Men ja, jeg synes ikke, at det er sjovt at se på samme måde som Ultimate Team. Også bare fordi, jeg tror ikke rigtigt, nu ved jeg godt, at så kunne man, altså jeg ved godt, at man kunne spille 85 rated for at gøre det lige, men jeg tror ikke, der er mange, der tænker, at det skulle være lige på den måde. Jeg tror, der er mange, der bare sådan, hvorfor spiller de ikke bare med deres, det hold, jeg repræsenterer? Så er det sådan, jo fedt, for det første, så kan man ikke spille med, Lyngby, Silkeborg og Helsingør, som rykker ned sidste sæson, så allerede der har vi et problem. Men også bare, altså, så er der et eller andet hold, der spiller med Vendsyssel, og så er der hold, der spiller med FCK. Og I'm sorry to say, det er bare unfair. Ja, ja. Men det her med unfair, altså, det kan man jo også sige, at vi har i det her Ultimate Team, og det synes jeg egentlig ikke, at det er noget, som er virkelig træls, fordi at i en virkelig Superliga er der jo også forskel på budgetterne, og hvordan, hvor meget folk investerer. Så må de mindre hold, og dem, der ikke har så mange penge, de må jo prøve at se, om de kan omstille sig, og måske lave en taktik, der kan annullere den her forskel på en eller anden måde. Og det synes jeg bare, det giver nogle fede indgange til kampene, og nogle fede historier og perspektiver på det. Det gør det bestemt. Det er bare spændende nu at få det her fokus på hold, altså teamhold. Hvordan stiller folk op? Så er der nogen, der bruger måske lige en anden formation, nogle andre instrukser. Der er lige nogen, der vælger at sige, okay, altså selvfølgelig har de fleste jo Ronaldo og Prime og Nier og sådan noget, der gør, men så er der måske nogen, der vælger lige at bruge en anden spiller på højre bak end nogle af de andre. Og man sådan, at okay, lige på den måde er der en lille forskel, og det kan nogen, altså det er der nogen, der kan finde ud af at bruge til deres fordele. Og det er også derfor, jeg synes, at det er fedt, at der er blevet sat det her. Der er blevet i hvert fald lidt mere fokus på at få de her startups længere ind. Ja, jeg tænkte faktisk det er også på, fordi i de første par uger, der var det jo sådan ret vigtigt for e-superligaerne som produktion og introducere selve spillerne og give dem deres historie. Men nu når folk er, du ved, blevet lidt, og det er jo det, man bruger lige de første 30 sekunder på inden kampen, på at ligesom præsentere dem. Nu når folk er blevet lidt mere bekendte med dem, så gør det også bare sådan noget som de der holdopstillinger, og det er ikke nødvendigvis noget, vi vil komme til at gøre inden hver eneste kamp. Nej. Men hvis nu der er for eksempel Kreuz med hans sindssyge 32K-hold, eller nogle af de mindre hold, eller folk de gerne vil se, okay, hvad er det egentlig Arke, han spiller med, så fyrer vi det på. Så det tror jeg, det er en god balancegang. Det synes jeg helt klart er godt. Jeg kom faktisk til at tænke på, det var også derfor, jeg ville spørge om, sådan, hvorvidt folk derinde havde set podcasten, fordi jeg ved ikke om, nu sagde du godt nok selv, at du selv havde sådan, ligesom pushet det her med, at man skulle prøve at vise det lidt mere, ikke? Men jeg tænkte selv, om
det var noget, altså det var fordi nogen havde set podcasten, og de havde tænkt, det var egentlig en god idé, og så havde de smidt den, men det ved jeg ikke om. Jo, det var, det var helt, altså redaktørerne og dem der sidder omkring planlægningen, de kunne jo sagtens mærke det, og så sagde vi jo også, og de har også, flere af dem har hørt podcasten, så de ved godt, at der er det her behov for det, og den her lyst til at høre det. Så det har i hvert fald været, helt sikkert været en af faktorerne på det. Okay. Så det kan du godt tage på din kaffe. Jamen det synes jeg er cool. Det var et eller andet sted bare sådan, altså, ikke fordi det betyder noget sådan overhovedet, men det var bare lige cool om man skal lige vide sådan, om man kunne have den indflydelse et eller andet sted. Og det er også, det kan du også godt arbejde videre med den her, fordi det er jo lidt svært at kommunikere med et fjernsyn, når I sidder og kigger i det. Så de skal jo også have nogle steder, dem der sidder og laver det, hvor de ligesom kan høre, hvordan the broad mening er, og holdning til produktet er. Præcis. Og det er sådan en podcast, som den her jo i hvert fald med til at kunne give. Også når du, du kan jo tage, du ved, kigge lidt rundt på Twitter og få stille nogle spørgsmål om, hvad folk synes, og så kan levere det videre til os og til dem rundt omkring. Ja. 100%. Ja, men det var sgu egentlig meget cool. Meget spændende at høre om det. Ja, jeg ved ikke, hvordan man ellers lige skal samle op på den lange samtale. Nej, vi snakker bare, og det er også bare det har jeg også haft behov for. Ja, det kan jeg høre. Det kan jeg høre. Men det er også fedt, og det er fedt, du gider at dele ud af det hele, kan man sige. Jeg tænker dog, vi er nødt til at hoppe lidt videre til noget direkte fokus på selve kampene. Ikke fordi det skal fylde mega meget, men det er bare et fast indslag, jeg har med, vi lige samler op på, jamen, hvad der er sket. Nu ved jeg godt, det er 2 uger siden, at der sidste, den sidste podcast kom ud. Derfor så samler vi også op på både tredje og fjerde runde, i stedet for kun 5. og 6. runde, der lige har været i den her uge her. Så jeg tænker altså bare, at hvis du ikke har andet, du lige vil tilføje, så kan vi mere eller mindre sådan starte på det. Let's go. Lad os gøre det. Jeg vil først og fremmest spørge dig i anden runde, eller i tredje runde hedder det selvfølgelig, hvilket resultat på skærmen springer sådan mest i øjnene på dig? Ja, men det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg synes, at kampen mellem Brøndby og Midtjylland, der havde de begge hold havde vundet, så vidt jeg husker, deres første 2 opgør, og stod med maksimum point. Og der tænkte man, okay, så nu skal vi finde ud af, hvor gode er begge hold egentlig, og hvad er styrkeforholdet, fordi at Brøndby var selvfølgelig kæmpe favoritter, og det er de stadigvæk til at være titelbejler. Men man tænkte også, okay, de har fået den her gode start, FC Midtjylland, de har blandt andet, jeg tror, de slog Silkeborg i første runde, hvis ikke jeg tager fejl. Og hvad hedder det? Jeg tænkte måske, okay, de har en mulighed, men der bliver de altså sat på plads med 7-2. Ja, og der virker til at være et sådan skill gap mellem AGF og Brøndby og FCK, og så ned til de andre. Nu kommer OB lidt mere med, og hvis de får... Altså problemet med dem, synes jeg lidt, det har været, at når den ene har haft en god dag, så har den anden også bare haft en tilsvarende dårlig dag. Og hvis de begge to kan spille op til deres niveau, vi så Klaas slog han ikke Fredberg, eller jo, 4-3, tror jeg. Ja. Og der så man jo, hvor sygt højt niveau Klaas han har. Ja. Så hvis de begge to kan ramme dagen sådan fremover, så kan de også godt komme op og ligge blandt de tre tophold, det tror jeg. 100%, og det er en af de ting, jeg må indrømme som MoB-fan, der også er lidt frustrerende et eller andet sted. Fordi det er nemlig sådan, at så har du nemlig, det er selvfølgelig lidt senere resultat, jeg snakker om, men lige skal bare komme ind på dem alligevel, så har du først og fremmest allersenest mod Hobro, hvor Klaas går først og fremmest ind og spiller mod, han spiller mod Lynge, vinder 4-2, stille og roligt. Kongen, begge kan jeg bare, skal egentlig bare køre den hjem, men skal faktisk bruge et mål i allersidste minut for at hive sejren hjem mod Bæk. Og man kan sige, okay, de får resultatet selvfølgelig, men igen, der har du den der, den ene spiller en god kamp, den anden spiller en dårlig, eller i går så en dårlig, og det samme sker, ugen før mod Horsens, hvor du har først og fremmest begge, der spiller mod, det er så Legin, får et virkelig godt resultat, spiller, vinder 4-2, og Kajdekongen Klaas skal egentlig bare stille og roligt køre den kamp hjem, og taber faktisk 3-2, og taber selve kampen. Og det synes jeg, bare lige for,
Og det er jo det her konceptet, det gør med de her kampe over to, og det synes jeg egentlig, det er lidt interessant, fordi at man kan godt, det der med at gå ind til en kamp og vide, at man er foran, det kan nogle gange være, altså for nogle spillere er det svært. For nogle spillere tror jeg hellere, at de vil være bagud med en, og så bare skal gå ud og spille deres eget offensive spil. Ja. Men hvis man lige pludselig, hvis man, du ved, er en meget offensiv anlagt spiller, som for eksempel Bækkelund, så kunne jeg forestille mig, at det var lidt svært, også fordi, at hvis man går ind og skal, man har måske vundet 3-1 i første opgør, så man skal til at spille, så modstanderen har jo total offensiv mindset, og hvis ikke helt man er, du ved, komfortabel med den defensive side af spillet, så kan det bare hurtigt vende, specielt hvis modstanderen så kommer hurtigt i gang, ikke? Præcis. Og jeg tror faktisk, du har fuldstændig ret i det, du siger med, at nogle spillere vil hellere sådan være bagud med en, end at være foran med to eller sådan noget. Ja. Fordi det her pres, det her mentale pres med, at nej, jeg skal bare ikke smide den her. I stedet for, at man går ind til kampen og siger, okay, jeg skal lige bare have et par mål og vinde kampen. Det er en verden til forskel, der er på de to mindsets. Hey, fordi den ene, den er jo aggressiv og går ud og vil vinde kampen. Den anden, den er faktisk bange for at tabe. Lige nok det. Og det sætter jo bare nogle kæmpe mentale krav. Altså, det gør også bare, at man er nødt til at lære sig selv bedre at kende og vide, hvordan ens tændingsniveau skal være, og hvordan man skal gå ind til en kamp. Ja. Og der er der nogle spillere, jeg synes, der er mega dygtige bare til at sige, jeg skal spille mit eget spil. Jeg skal bare, du ved, angribe. Selvom vi er foran 3-0, så skal jeg ikke ned. Jeg skal stadigvæk styre kampen, og jeg skal stadigvæk angribe, og måske skaber det lidt plads i mit forsvar til kontra. Men så har jeg også bare presset på modstanderen igennem hele kampen, og kan vinde igennem mine egne styrker. Lige præcis. Ja. Der synes jeg, at et rigtig godt eksempel på det er FC Helsingør og Randers FC i 4. runde har det været, hvor du har Al-Basha, der går ind og vinder 7-3 mod Kass. Og den kamp er, altså, når du kigger på det resultat, så vidt jeg husker, var det faktisk også på udebane, han vinder. Så den kamp er mere eller mindre bare afgjort. Altså, ja, det tænker man i hvert fald jo. Per definition, altså allerede der. Og så har du Hassan, der går ind og spiller mod Tamer, og Tamer så kommer lynhurtigt i gang. Ender med at komme op på 3-0, han har det her skud på, jeg tror det er stolpen, eller hvad det er også, hvor han er tæt på at komme på 4-0. Hvis man kommer på 4-0 der, så har han 5 minutter in-game til at score et mål til. Og der kan man næsten kun forestille sig, at han havde momentum til at køre den hele vejen hjem også. Og det synes jeg er helt vildt at tænke på, det at du har en spiller som, altså Hassan, er Hassans kaliber, altså trods alt, godt kan finde ud af at spille FIFA, at han kan komme ind til en kamp og nærmest fuldstændig smide det på den måde. Det viser nemlig bare, altså selve ideen med konceptet, at det er virkelig tøft nogle gange. Ja, og det giver bare et ekstra lag af spænding for dem selv og for os og for dem, der kigger med. Og det synes jeg, det er godt tænkt af turneringsarrangørerne. Helt enig, og der er ikke, der tror aldrig nogensinde, at man føler, at en kamp er 100% afgjort. Altså allerede efter første kamp. Men når du vinder 10-0 eller sådan noget, altså. Fordi selv hvis du vinder, lad os sige 5-3, altså, hvor man tænker, men det er et fint resultat, den skal den anden bare lige køre hjem. Nej. Det er ikke sådan, det fungerer. Nemlig. Også fordi, hvis nu er så bliver, så, når de spiller online-turneringer, så spiller de jo selv BO2. Ja. Og så er det meget nemmere at sådan omstille, så det kan jeg også selv huske. Okay, en 5-3-føring selv, og skal føre den videre, det er måske noget nemmere, end hvis man skal give den videre til en, der så skal, du ved, koldstart på en eller anden måde. Ja, præcis. Ja. Det er nemlig det. Og der tror jeg, der er det nemlig cool nok, at nogen, altså man, hvis man er heldig selvfølgelig, vælger den rigtige farve til at starte med, når man lige skal lave coinflippet, så kan du vælge matchup. Og der tror jeg, det er meget smart for nogen klubber at vælge, for eksempel sige, jamen så lad os tage den ikke dårligste spiller, men altså den mest måske skrøbelige spiller til at spille først, fordi så den, man er måske lidt mere sikker på, den, der er lidt mere confident, kan køre den hjem bagefter. I stedet for, du har en, der leverer et godt resultat videre, men den anden, han er måske for usikker til at kunne køre det hjem. Nemlig. Og så det, at der er jo mange spillerne, som der har indbyrdes forhold, hvor at, du ved, deres kampe, det afspejler måske ikke deres niveau. Der er nogle gange, hvor der er en spiller, han vinder bare næsten altid over den anden spiller. Ja. Så er det jo klart, at man gerne vil have det matchup, selvom ham den anden, han måske er bedre på ranglisten, eller har større resultater. Præcis. Og det ved jeg, jeg tror, det var Brøndby mod Hors. Er det ikke der Ligien, han spiller? Eller tager jeg helt fejl? Jo, Ligien spiller Horsens, ja.
Ja, der havde Dingo, han havde ikke lyst til at møde for eksempel Legion. Nej, præcis. Fordi han havde, jeg tror han havde tabt til ham i noget... ja, var det Foot Champions eller sådan Champions eller et eller andet. Ja. Og den der mentale... altså man kan være bagud fra start mentalt, ja. Hvis man bare ved, okay, ham her, han har bare altid et svar på, hvad fuck det er, jeg laver. Ja, lige præcis. Ja. Og der kan det være rimelig guilty at vinde den her coin toss. Ja, 100%. For at hoppe lidt videre, så har vi FC Helsingør, den vil jeg rigtig gerne snakke om, fordi jeg kender både Vali og Tamer fra førhen, når jeg kendte Vali i rigtig lang tid, for han så min video tilbage i FIFA 14. Spillede wages mod hinanden og sådan noget der. Han slog mig altid, så jeg vidste godt, han var god. Han har jo spillet og repræsenteret Brøndby e-sport og været til turneringer i udlandet og sådan noget der. Så Vali er en rigtig, rigtig god spiller. Og så har du Tamer. Nu havde jeg selv mit, jeg ved ikke, hvor meget du ved om det, jeg havde et e-sports hold før. Nej, det vidste jeg ikke. Der hed Creative Gaming, hvor vi havde Hansi fra OB. Og så havde vi Kulby, der spiller i Lyngby nu. Okay. Så havde vi nogle andre spillere også, men de er ikke med i Superligaen. Så var vi rigtig, rigtig tæt på, nemlig. Jeg blev sat i kontakt med Tamer, der led efter et nyt hold, lidt efter et nyt hold på det tidspunkt. Ja. Var rigtig tæt på at skrive kontakt med ham, fordi jeg så hans spil, og var mega imponeret over den hans kølighed, hvis man kan sige, jeg ved ikke om det er et ord, men altså hans, han virkelig coolness, ikke? Og er en spiller, hvor jeg har en forventning til, at det er sådan en, der kan levere resultater. Det blev så ikke til noget med at signe ham godt nok, men da han sagde, så hørte han skulle spille for FC Helsingør, så tænkte jeg, jamen, det må næsten være et af de hold, der sniger sig med ind i top 8, sammen med alle de store favoritter. Men alligevel, så har de, for at samle op på de sidste fire runder, tabt til AGF 9-3, så har de tabt til Randers FC 7-6, meget, meget tæt kamp, hvor Tamer er ved at hive den hjem, som vi også snakkede om lige før. Spiller de 3-3 mod AB, og så her i tirsdags, så taber de 4-3 til Sønderjyske, som er, altså som var på det tidspunkt, bottom of the table. De har ikke vundet en eneste kamp. Nemlig. Altså flere af deres kampe har også bare været med et eller to måls forskel, ikke? Ja. Så der skal bare ikke særlig meget til, for at man har haft en lortestart til, at man måske kunne have haft en nogenlunde start og ligget op ved siden af sådan nogen som Silkeborg, for eksempel, og Randers. Det er nemlig. Så det kan bare vinde super hurtigt, og hvis man lige får det der sidste mål i det sidste minut, så har man 3 point i stedet for at stå med 0, ofte. Det og der er rigtig mange, specielt i starten, synes jeg, at der var flere af de her hold, som der egentlig var sådan sikre på at nå det her grundspil, som der er sådan lidt nedspillet, sådan et nederlag med et mål. Men det kan godt være, at du ikke har 0 point, men din modstander har altså fået 3 point af det her, og det kommer til at betyde noget. Det gør det. Ja. 100%. Ja. Og det er jo sjovt, fordi når du snakker om det her med forskellen på et mål, hvad det kan gøre, ikke? Så kigger man på et hold som OB, der har vundet mange af deres kampe lige med et enkelt mål. Og der ser du nemlig fuldstændig forskel. Nu skal jeg lige prøve at hive deres resultater frem her. Først og fremmest, så vinder de jo i tirsdags mod Hobro i sidste minut. Begge vinder mod Vendsyssel, hvad er det 5-3, de vinder der. Stille og roligt der selvfølgelig. Vinder mod Sønderjyske også, hvor begge han lige hiver den hjem mod Rabæk. Nu kan jeg ikke lige finde deres... de har selvfølgelig tabt 2 kampe. Jeg kan lige huske deres allerførste sejr, hvem det var mod. Var det altså i runde 1? Ja. Skal jeg lige se her. Det var mod Lyngby, kan jeg se her. Ja, det er rigtigt. Det var også 3-2 jo. Der vinder nemlig også med et mål. Og der er det nemlig det her, som du siger med forskellen på, om du vinder med et mål eller taber med et mål. Fordi hvis... Uf, den havde gået den modsatte vej for OB, så havde de ligget helvede til. Men omvendt, hvis Helsingør lige havde haft marginalen på deres side, vundet med det enkelte mål, i stedet for at tabe med det enkelte mål, så havde de jo ligget op i top 8 lige nu, hvor OB ligger. Og der ser du meget, meget tydeligt den forskel, der er. Ja, og der er det, synes jeg, at du ved, topholdene Brøndby, AGF og FCK, de har også vundet nogle af deres kampe, uden, du ved, ikke med super mange mål. Altid. Men de har bare klassen til, og nu så man Arke mod Niklas, hvor han bare styrer kampen. Han vinder 2-1, og det er rigeligt, men det er bare så høj klasse, at han kan styre en kamp på den måde, og ligesom bare diktere, hvordan du får højst én kamp i den her, eller chance i den her kamp, Niklas. Han scorer så også på den, men det er nok, fordi han har alligevel sat 2 bedre end August. Præcis, og det synes jeg er... Det var faktisk direkte imponerende,
For det er stadig, at du kan spille godt og slå en, slå en modstander, og så siger man, ah, du er godt spiller, sådan der. Men at du på den måde fuldstændig kan lukke en spiller ned, ja, det er bare imponerende. Og en spiller som Niklas, vi ved godt, altså, han er faktisk rigtig, rigtig god, Niklas. Han er sygt, jeg kendte ham. Han er vanvittig god. Jeg kendte ham ikke rigtig inden, fordi jeg havde holdt den her pause for scenen, men ham må jeg sige, at jeg har været virkelig imponeret over. Ja, det har jeg bestemt også. Og så hjælper det jo også bare på, at han har fat i ved siden af, altså. Ja, men han er grotesk god. Lad os bare lige hive, nu finder jeg lige hurtigt AGS-resultater frem for de sidste runder her. Nu tabte de godt nok til FCK, meget tæt kamp, men ja, det var så også lidt, hvad kan man sige, Augusts fortjeneste, når han netop formodede at lukke Niklas ned på den måde, så er der sgu heller ikke bare så meget at gøre. Så lad os lige se deres resultater her først i runde, hvad er det, runde 2, 3 hedder det. Der slår de FC Helsingør 9-3, hvor Fati egentlig bare vinder 8-1 over Tænker. Hvor du bare sådan, du har faktisk Prime Tobo Lars, der faktisk taber 2-1 til Cash først. Og det kan jo være fuldstændig ligegyldigt, når du har en spiller som Fati, der bare kan gå ind og afgøre kampene bogstaveligt talt på egen hånd. Ja, altså. Og det gør jo også bare, altså for holdkammeraten, for Niklas specielt side, så gør det bare, at man kan spille lidt mere frit, at man kan tænke lidt mere på sit eget spil, og, fordi man ved, at min holdkammerat, han kommer højst sandsynligt til at vinde den næste kamp, eller den første kamp, og det gør også bare, at han kan spille mere frit og præstere bedre, tror jeg. Fordi hvis man har en holdkammerat, som der ikke er så godt kørende, så ligger det også bare et ekstra pres på en selv, at okay, så skal jeg så ud og vinde det terræn, som min kammerat han taber. Ja, lige præcis. Så har man den der mentalitet af, okay, jeg skal ikke bare vinde, jeg skal faktisk vinde med et par overskydende mål mindst, for at min holdkammerat ikke smider det. Og det må være virkelig, virkelig befriende for Niklas, specielt i den alder, han har, at netop han ved, at jamen, jeg kan godt tåle at tabe 2-1 til ham her, fordi Fati går bare ud og vinder 10-0 næste kamp alligevel. Ja, altså. Nemlig. Så altså for eksempel, hvis man er nede 2-1 i en kamp, og man har ham bagefter, så altså, du ved, hvis man pusher op i banen, og man vælger en lidt mere offensiv strategi, så er risikoen jo også større for, at han går ned og scorer til 3-1. Ja. Og den er ikke så kritisk, hvis man har Østyn bag sig. Præcis, det er nemlig. Så kan jeg lige se deres resultat, godt nok i 4. runde taber de til FCK, meget tæt kamp, som jeg også snakkede om lige før. Ja. Fati spiller selvfølgelig 2-2 med Marcuso, og Niklas taber 2-1 til Akke. Så har vi mod Lyngby igen. Hvem er det, der scorer 4 mål? Ja, det er jo selvfølgelig Østyn, der går ind og slår alle dine 4-1, selvom, hvad hedder det, Niklas Godsvejen kun vinder 3-2 over Kålby. Så har du jo, Østyn, der var... Eldin også, kendte jeg heller ikke så meget til før. Nej. Men han virker også bare som en gut, der kan stå for presset. Ja. Og den kamp, de havde mod Hobro, var det ikke det? Ja, der hvor han vinder til aller sidst. Ja, mod Bæk, det var fuldstændig smadret kamp. Ja, det er jo... og du, altså, han kommer jo bagud. Ja. Hvad hedder det? Nu skal jeg lige finde den frem her. Det var i 5. runde. Ja, det var bare sådan en pingpong med mål. Min hjerne kan slet ikke huske det. Nej, præcis. Det var i 4. runde, var det. Sorry. Ja. Netop på Bro. Kålby slår Lynge 2-1. Fint resultat. Og så har du altså Allen, der kommer bagud i næsten aller sidste minut. Går op, scorer igen i bogstaveligt talt sidste sekund af kampen. Og vinder. Det synes jeg også. Det er imponerende. Var det ikke en fed kamp at sidde og se også? Fordi jeg tænkte på, hvordan det har været. Fordi det var mega fedt inde i studiet. Men nogle gange så sidder man lige og tænker, hvordan bliver det serveret? Og hvordan føles det, når man sidder og ser det i fjernsynet? Det er klart. Det synes jeg var. Altså, det var, jeg sad faktisk på... Altså, jeg sad sådan, du ved... ikke bare sådan laid back, men jeg sad sådan her kigget ind i skærmen. Jeg kan ikke se dig nu. Nå, du kan ikke se mig. Ej, det er rigtigt. Okay. Men jeg sad altså hele med hovedet fuldstændig smadret ind i skærmen næsten. Ja. Og sidder og hænderne over, eller sådan hænderne foldet sammen, og sidder bare sådan virkelig sådan, kom nu. Fordi præcis. Jeg vil gerne indrømme, at på grund af Lynge, og Hobros træner også, hvad hedder han, Bryner, så selvfølgelig også bare begge er også en god spiller, men nu kender jeg jo Lynge og Bryner på en lidt anden måde, gennem Twitch og YouTube og sådan noget der. Så har jeg en lille fidus i dem, holder lidt med Hobro faktisk et eller andet sted.
Men alligevel så var det bare, ja, som du nemlig sidder og siger derhjemme, selv der sidder jeg på kanten af sengen, altså, ja. og følger med, og det er nærmest, altså, det er for spændende til at bare blink næsten. Ja, ja, og sådan havde jeg det også lidt med Midtjylland og AB i den her runde, eller i den her uge. Ja. Den kamp med Shoppen og Niller, det var også... Ja. Vanvittig kamp, altså. Og det er præcis på samme måde, som Lyngby og Hobro var. Det er altså, at du har Niller, der går op, og man tænker, jamen, så er den afgjort noget. Ej, hvad hedder det? Shoppen går lige ned den anden ende og scorer i stedet for. Og det altså, selvfølgelig så kommer der, vi har også, altså, der kommer også nogle kampe en gang imellem, men jeg synes også, vi har været sådan heldige, at det er kommet sådan med jævne mellemrum, de her kampe, ja. Fordi det er også bare det, der gør, at det er mega fedt at sidde og se. Ja, 100%. 100%. Ja. At det ikke bare er, ja, altså, så er det okay, at der lige er nogle kampe, der ikke er som de andre. Men så glæder man sig også lidt mere til, når de andre, ja, fede kampe kommer, kan man sige. Lige nok det. For lige hurtigt at runde, hvad hedder det, GF's resultater. Den sidste, det var selvfølgelig mod Vendsyssel. Og gæt, hvad hedder det, selvfølgelig, hvem der scorer fire mål. Det er jo selvfølgelig Østtyn, der går ind og vinder 4-1. Ja, så, og lukker den. Ja, det er præcis. Så det er bare et kæmpe kado. Jo, det er fuldstændig smadret mål Keller, han laver, hvis I kan huske den der, ja, den der dybdebold til Messi. Out of nowhere, Messi tager bare stille over, hvor de flugter den ind. Altså. Jeg har ikke set sådan et mål før. Han sagde, jeg skrev lidt med ham i går, hvor han skriver, at han var, der var en, der havde lavet den på ham i Foot Champions, en eller anden kendt spiller. Og så han øvede det et par gange, og så prøv den nu her. Så første gang han prøver den, så er det bare det mål, der det var sjovt. Ret vildt. Ja. Ej, det synes jeg faktisk, det er virkelig, virkelig cool, faktisk. Ja. Man bare lige iskaldt vælger og tænker, ah, ved du hvad, så lad os da prøve den. Og det virker præcis. Bare altså på flotteste manier, og det blev jo også, så vidt jeg husker, dagens detalje. Det gør det nemlig. Det var mod ham, en der hedder Pro Hunter. Jeg ved ikke, om du ved, hvem det er, en FIFA-spiller. Jeg tror, jeg hørte om ham før. Tysk FIFA-spiller, spiller for... Nej, han er bare dygtig. Han er free agent nu. Så det kan være, der er nogen, der vil signe ham. Okay. Jeg sidder bare og skaber jobmuligheder her. Ja, ja, lige nok. hvor fanden blev det af? Der var lige en ting, jeg fandt her. Så også, altså hvis man skal bare lige lægge mærke i nogen af... Altså nu er Vejle ved at komme i gang. Ja. Og jeg ved ikke, hvor meget, altså man, der er sådan to muligheder for, hvad for en faktor, der, de har jo skiftet, Joe han kom jo ind i stedet for Kravlund, men så må man også bare sige, at Lord Hjort han har bare spillet sygt meget bedre på det sidste. Han er bare, altså, det er som om han er kommet i gang nu, det nævnte han også i hans interview i 12. i tirsdags, hvor han siger, at det er som om, at nu at det er gået lidt op for ham, at han er god nok til det her. Ja. Det er han virkelig fuldstændig uden tvivl, efter min mening, den bedste offline spiller vi har i Danmark. Uden tvivl. Han er sygt kold. Ja, det er han. Og du kan ikke se på ham, om han er foran eller bagud. Fordi han sidder bare med stone face hele tiden. Og så er lige okay, hvis han scorer, så kan han gå lige og sige sådan, åh, ja, kom nu, eller sådan noget der. Men altså, han er virkelig fokuseret. Det er han nemlig. Og det er fedt. Og lad os bare lige prøve at hive resultaterne frem, som du siger, nu de er kommet i gang. Får godt nok 1-1 mod AB, men så smadrer de så også bare Horsens i tredje runde. Fjerde runde var det selvfølgelig spillet 1-1 mod AB. Og så kan man ellers se, hvordan de er kommet i gang i de seneste to runder, der havde været i den her uge her. Først og fremmest, så vinder de jo mod Midtjylland 9-5, hvor, hvad hedder det, det er selvfølgelig Lord Hjort, der går ind og slår The Kid 6-2. Ja. Og det var på en halvleg, han scorede de der... Ja, han var jo bagud 2-0 til halvlegen, ja. Lige nøjagtigt. Hvor man bare sidder og tænker, okay, det kan godt være, at det bliver svært for dem. Men så viser han også bare, hvorfor han er nummer 1, og hvorfor han er så god. Han er også kvalet til Foot Champions, er det ikke rigtigt? Jo, jeg mener det mere sådan, ja. Og så selvfølgelig den her kamp mod Randers, hvor han holder hovedet koldt og slår Hassan Player 4-1. Ja. Selvom Albasha faktisk havde givet Hassan et rigtig godt udgangspunkt med 3-1 mod Joe. Ja, Hassan, eller hvad hedder det, Albatian spiller også for sindssygt. Ja, han gør det godt, lige for tiden. Ja, det gør han i den grad. Hvor mange mål har han scoret nu? 19, han er nummer 4 på topscorelisten. Ja. Ja. Ja, nu skal vi lige se, fordi Neller ligger deroppe. Jeg vil dog sige, overhovedet ikke for at tage noget som helst væk fra Neller, fordi han har spillet rigtig, rigtig godt. Her snakker jeg selvfølgelig om Neller fra Midtjylland. Men 10 af hans mål, så vidt jeg husker, kom jo mod Rabæk, mod Sønderjyske. Ja. Hvor man kan sige, gør en lille forskel.
hvis du kigger på sådan en som Østtyn, de har jo ikke mødt SønderjyskE endnu, så lad os nu sige, at Østtyn får hvad hedder det, Rabæk eller Bansi. Det er faktisk lidt ligegyldigt. Jeg tror nok, han skal score mange mål alligevel. Ja. Så må man jo også sige, okay, kan vide, om han så også kan få lige så mange mål der. Ja, og han bliver i hvert fald, hvis ikke der sker nogle store ændringer i spillet, altså en meta i forhold til, hvordan man afslutter, ja. så skal han nok ind i top 3. Det er også sygt imponerende Bæk fra Hobro. Ja, det er det faktisk. Jeg kan godt nok sige, at han er nummer 3 og har leveret virkelig flotte kampe og sejre. Så det kan også være, at nu håber vi, at der kommer en ny sæson jo. Ja. Og så glæder jeg mig også til at følge det her. Der vil jo være nogle af klubberne, der skiller sig af med nogle spillere og vil hente nogle andre. Så det at ligge højt på topscorelisten, det gør jo også bare, at man er attraktiv og kan få scoret en endnu bedre kontrakt, måske ved en større klub. 100%. Så jeg håber, at den her første sæson også er med til at give forudsætningerne for flere af spillerne, altså for at de kan få nogle bedre, hvad hedder det, aftaler og det mere i løn og du ved, bedre forhold. 100%. Jeg håber nemlig også, at det ender op med, at man siger, okay, men lad os prøve at tage det til the next step et eller andet sted. Det synes jeg også kunne være cool, ja. Jeg tænker egentlig, jeg har godt nok talt i lang tid også faktisk, hvad hedder det, jeg tænker, at vi mere eller mindre skal til lige at have rundet den af, så der er lige en sidste ting, jeg sådan vil snakke med dig om, det er generelt hvad du går og tænker om selve slut, hvad fanden kalder man det, altså hvordan ender, hvem ender i top 8? Fordi mig og JK var meget enige om sidste uge, at det er selvfølgelig FCK, AGF og Brøndby, der slutter i top 3, eller i hvert fald top 8. Og jeg ved ikke, om du er enig der, først og fremmest. Jo, det er. Ja. Hvad har du så fiduser til andre, der kunne ende i top 8? Det er bare, når man sidder og kigger ned over listen, ikke, så er der bare, der er mere end 8 hold, som jeg tror, der ender i top 8, tænker jeg lidt. Så, men der vil jo være nogen, der vil make, og nogen, der vil break. Så, selvfølgelig. Altså, jeg håber lidt, og tror også, ikke fordi at jeg er fan af Randers, men de har bare så meget kendt, og så markante profiler og spillere, at de må gerne lige komme med i slutspillet. Også fordi at jeg ved, at hvis de spiller deres A-game, så kan de bare lave nogle vilde, vilde kampe i slutspillet. Ikke? Så de kommer derop, og så tror jeg, at hvis OB og Vejle kan vinde deres to næste opgør i næste spilleuge, så tror jeg også, at de kommer til at ligge der. Så er vi på 6 hold, så tror jeg Hobro, S Midtland, Lyngby, AaB, og så har vi jo Esbjerg og Silkeborg. Ja. Jeg tror sådan hold som AC Horsens, Vendsyssel, SønderjyskE og Helsingør, med mindre at de laver noget helt vildt i den næste korte tid, så er de ude. Ja. Så sådan fra nummer 12 og så op til 7, de kommer til at kæmpe om de der sidste placeringer. Ja, og det bliver giver også bare nogle sygt spændende kampe til sidst jo. Ja, det gør det. Ja, det er sindssygt. Altså, det kommer til at blive så tæt. Det tror jeg 100% også. Ja, jeg callede i sidste episode, at min dark horse var Vendsyssel. Ja, det var og det har min også været hele tiden, og jeg er lidt ked af, at de ikke kom i gang, fordi at de har bare nogle virkelig velfunderede taktiske spillere, som når de spiller godt, så kan de være med mod næsten alle sammen. Præcis, det er nemlig lige præcis det her. Ja, men igen, så er det også bare spørgsmålet omkring du ved, de her etmåls nederlag og sejre, der gør forskellen, fordi de kunne godt have ligget med 6 point mere, og så havde de været nummer 5 eller 6. Ja, præcis. Og det har de så ikke, så det må de arbejde ud fra nu, men hvad hedder det, hvis de havde haft det, så også fordi jeg havde picket dem lidt. Jamen det kan jeg sgu godt følge dig i, og det er også derfor, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at de ligger, hvor de ligger, men ja, som du siger, de skal nok til at i gang. Og det skal sådan være meget, meget snart, fordi nu begynder folk sådan, og nu begynder de andre hold at trække fra dem. Du har selvfølgelig FCK er stadig ubesejret, men det er jo også helt op i toppen.
Men altså alle de andre hold som AB og Lyngby, nemlig, som der selv er sådan, ja, lige on the grass, hvad man skal sige, altså lige måske de hold, der skal snige sig med i top 8'eren, så skal Vendsyssel, Lasse Horsens, Sønderjyske og Helsingør virkelig til og ja. I gang. Præcis. Og hvor fedt kunne det ikke være, hvis E-Superligaen også havde en første division engang? Det kunne være, det ville være stort. Altså, så... også, fordi så, altså, måske ikke noget, der bliver broadcastet så mainstream, men, det ville også give flere muligheder for du ved, sådan tier 2 teams, der måske ikke du ved, smider så meget penge og ressourcer i det, og så kunne man have, du ved, det her med nedrykning og oprykning. Det tror jeg også, det kunne være nice. Det kunne være fedt, ja. Ja. Jeg synes simpelthen også, det der selve ideen om nedrykningsspil, fordi ellers så har du et hold som, lad os bare lige tage Helsingør, fordi det er dem, der ligger allernederst. Lad os tage dem som eksempel og sige, jamen, de er måske, når måske på et punkt, til et punkt på et tidspunkt, hvor de tænker, jamen vi kan ikke nå en top 8, hvis det fortsætter sådan her selvfølgelig. Men hvad har de så egentlig i realiteten at spille for? Fordi så vil man jo ellers sige, at det er jo det, de så skal kæmpe om at overleve. Men hvis de heller ikke har det, jamen hvad er der så helt præcis ved det et eller andet sted? Præcis. Så, men det, jeg håber, og jeg tror også lidt, at det er et projekt, der måske er kommet for at blive. Så den her udvikling i strukturer og i, du ved, turneringsformat og sådan noget der, jeg tror bare kun, at det kan blive bedre. Og, vi skal bare sørge for, at den FIFA, det bliver ved med at være på fjernsyn. 100%. Men jeg synes også, altså jeg synes, det er cool, og jeg håber så inderligt. Det er derfor, jeg håber virkelig, at altså, den støtte, det fortjener, at den også får det. Altså, der er folk, der ser det, folk, der støtter op omkring det, folk, der tager det seriøst, gider at komme ind i studiet og se det og sådan noget der, og man har de her lidt mere kendte ansigter, som Simo for eksempel, der er med til at legitimize et eller andet sted. I stedet for man bare tænker, det er bare sådan nogle mærkelige folk, vi aldrig har hørt om før. Måske er der nogen, der sidder og tænker, jeg ved jo, hvem Jesper er, altså lad os da give det en chance, eller sådan noget. Jeg håber virkelig, at folk, der sidder og laver det, og dem, der står for, at jeg ligesom arrangerer det og sørger for, at det bliver en ting, at de får indtrykket af, at det er noget, der skal fortsætte det her. Ja, og det har de også. Bare alle omkring det vil bare også gerne arbejde, hvis der kommer en sæson 2. Ja. Men det er også, det er jo lavet af Discovery, som, hvad hedder det, en sjov lille ting, jeg vil nævne, og det tror jeg ikke, jeg bliver svinet for, eller bliver straffet for at sige, men vi kommer nogle gange til at bende, ikke? Og det gør spillerne også, når de sidder der, og spillerne er mange, der sidder og siger, fuck, og hvad hedder det, så får vi at vide, I må ikke bande, og så efter en af udsendelserne, så snakkede de så lidt om det, vi har sådan en debriefing altid, hvor at så det signal, som vi sender fra, altså vi sender egentlig fra England, og det betyder, at vi er under deres banderegler, der må man ikke bande på TV efter klokken 10, men det er fuldstændig der sidder nogle englænder der, og de sidder bare og kigger på, hvad hedder det, og de fatter ikke en skid dansk, de sidder bare og ser, hvad hedder det, vores udsendelse, og så hvis der kommer og det betyder bare, at vi må godt bande på dansk. Og det er lidt, det er bare grineren, synes jeg. Ej, det er sgu bare sjovt. Så man skal bare sidde og sige pik og patter hele tiden. Men fuck og cunt og sådan noget der, det er fuldstændig udelukket. Det er faktisk bare sjovt. Jeg tror ikke, de vil jo heller ikke, at vi sidder og bander på dansk. Nej, selvfølgelig ikke. Men hvad hedder det, det synes jeg bare, det var lidt grineren. Ja, det er sjovt at tælle, det vidste jeg overhovedet ikke. Det gør heller ikke. Og så er det også sådan, at det slutter lige præcis klokken 10 sharp. Så vi kan ikke engang... bare sådan, den sidste time, så må I bare go nuts. Se, hvor I bare en bunk. Ved der bare svoglet til højre og venstre, mand. Jeg synes altså, et eller andet sted, jeg kan godt forstå selvfølgelig, at der er nogle regler, der skal overholdes og sådan noget her, og den her generelle kutume og sådan noget her. Men et eller andet sted, hvis de vil undgå det, så må de også lade være med at sætte mikrofonen på spillerne under kampene. Fordi du kan ikke undgå, altså jeg kender det jo selv, altså hvis du sagde til mig, Mads, hvis du den næste time spiller FIFA, får du 100 kroner, så lad være med at sige fuck. Altså et eller andet tidspunkt, så vil den bare glip for mig fuldstændig. Ja. Fordi man kan ikke lade være med, og lige hvis man lukker mål, bare sige, ah fuck det, eller sådan noget. Det kommer bare fuldstændig ren reaktion, refleks. Ja, præcis. Og men det er jo også fordi, at sådan... Vi sidder også og kan høre dem i vores ører, når de spiller. Ja. Og så nogle gange, når de snakker noget taktisk, så er det nice nok lige at have deres overvejelser med ind i det.
Ja. Men jeg havde også en her, det var så i tirsdags, ja. En af drengene, der var forkølet, så han sad bare snøftet hele tiden. Og det røg bare direkte ind i min øre, så var sådan hele tiden. Og så er jeg nødt til at, så har man sådan en, hvad hedder det, en knap, man trykker på, hvor det så afbryder den sådan, min lyd ud til stuerne, ja. Og så går det ind til det produktionshold, og så sagde jeg så, jeg kan høre en anden, der snøfter hele tiden, og så fjerner de så lige min den lyd. Ej, hvor sjovt. Ja. Ej, den er også, det er også stramt lige at have den. Ja, ja. Men, det er også bare så mange af sådan nogle små detaljer, som man slet ikke tænker på, du ved. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Nemlig. Men også, hvad hedder det? Jeg ved ikke, om du så det tweet, som kender du Lasse Boy? Nej, ikke sådan umiddelbart. Jeg har sikkert set noget med ham. Ja, han havde lagt et tweet op ellers på Twitter, hvor du kender det her meme med my brain, don't say it, don't say it, don't say it. Ja. Hvor der så står, hvad hedder det, en spillerscore i E-Superligaen. Ja, det tror jeg my godt. My brain, ja. Don't say it, don't say it. Kom nu! Ja. Og det er bare, altså, når man først har lagt mærke til, når man først er blevet opmærksom på det, at folk siger, kom nu, når de scorer. Ja. Så lægger du mærke til det every time. Og det er every time, fordi hver eneste gang, om du scorer til 3-2, 5-4, 1-0, 7-1, altså det er bare, kom nu hele tiden. Nogle gange er det lidt, kom nu, og så er gang sådan, ja, kom nu, og sådan noget der. Det er altid, kom nu. Lige nøjagtigt. Og så er det, når man, du ved, har fokus på et eller andet, så ser man det bare over det hele, ligesom, når man skal til at have børn, så ser man bare gravid over det hele. Eller når jeg selv sidder her nogle gange og ser noget af det, jeg kommenterer der, så sidder jeg, og hvis jeg kommer til at tænke på, okay, du sagde lidt for meget. Præcis. Så ja. Hvert ord, der kommer ud i munden, det er bare synes jeg. Præcis. Jeg kender det 100% for mig selv. Men du skal bare lige vide, at jeg tænker ikke over, når du siger, nu har du gjort opmærksom på det, så nu lægger jeg nok mærke til næste gang, bare lige, så du ved det. Så jeg skulle lige sagt det. Ja, nej. Og nu alle, der hører den her podcast, lægger også bare til det fremover, nøglen. Just fuck yourself. Ja, jeg må lige finde en anden... Ej, men altså, jeg har aldrig lagt mærke til det faktisk, med at du har sagt det, så... Tak. Ikke jeg tænkte, at du havde været bange for det eller noget, men der har sgu ikke noget problem der. Nej. Der er ikke rigtig... generelt kritik, altså... Mig og Jacob, vi sad altså og prøvede at fiske lidt efter noget sidste gang, men altså, vi kan ikke rigtig komme på noget. Jeg synes bare, det kører smooth, det hele. Ja, men jeg synes det også, bare... at det har været en god start, og det bliver bare bedre og bedre, kan man mærke nu, når folk bider ind, og folk, altså også spillerne, de er mere tilpas med det, og det giver bare et bedre produkt overall. Ja. Så jeg tror bare, at vi er på vej mod toppen. Sådan. Ja. Ja, men Nørlen, jeg ved ikke, om du har ellers andet sådan closing words, du vil have ud? Nej, jeg synes bare, at dem, der sidder og lytter med, og dem, der sidder og ser det, I skal sørge for at gå ind og like, du ved, dig, Krause, I må også gerne gå ind på mig, men vigtigst af alt, så gå ind og støt spillerne. Ja. Fordi det er dem, der gør det her muligt, og jeg ved, at mange af dem, de kæmper med det, altså der er nogle af dem, der har fuldtidsarbejde ved siden af fuldtidsstudie, ja, og så ved siden af at skulle være professionelle FIFA-spillere, spille Weekendliga, LKE Qualifier og E-Superliga, de er presset, og de kan bruge så meget støtte og hjælp som, som overhovedet muligt. Så gå ind og give dem noget love med nogle likes. Og, 100%. Ja. Synes jeg er fantastisk, fantastisk over lige at få smidt ind der til sidst, fordi jeg tror, det tager man, altså det tænker man ikke over, det tager måske lidt for givet nogle gange, at det er sådan lidt, altså det her, det er andre ganske almindelige mennesker, der ligesom os har utrolig mange ting at se til. Måske mere end nogen af os selv har, i hvert fald for mit vedkommende, der, altså de spiller laver sgu mere end jeg gør. Så derfor er det vigtigt, at man støtter dem også, fordi ja. Det er, de er nemlig nogle af dem, der har det allerhårdest, fordi de har et tough program, og præcis. Det er ikke bare lige at møde op og spille FIFA, altså det er ikke bare lige sådan. Nej, og jo mere at man kan støtte dem med at se deres hvad hedder det, YouTube-videoer og Twitch og det ene og det andet, jo flere ressourcer får de også, og jo mere kan det gøre, at de kan så fokusere på det, de skal. Ja, 100%. Der kom jeg lige til at tænke på, når du siger det. Fordi inde på spillerne, sådan, de har jo deres egen profil inde på selve E-Superligaens hjemmeside, der kan du se sådan nogle ting som fødselsdag, fulde navn, tidligere klubber, sådan noget der, ikke? Der står faktisk ikke sociale medier nogen steder. Pisse godt spottet. Det skal jeg nok sørge for, at der er nogen, der kommer til at gøre. Det synes jeg kunne være fedt. Jeg skal nok sige, det var dig, der gjorde det. Selvfølgelig. Nej, det tager bare credit, hvis du er det. Men, ikke personen, der gør, men det er en fucking god idé, fordi det gør også bare, at det er lidt nemmere at nå hen til dem.
Præcis, fordi nu sidder du nemlig, jeg siger det med, at du vil følge, at man skal gå ind og følge spillerne, støtte op om deres sociale medier, og hvis de laver YouTube og streamer og sådan noget, der er så for, og, altså, ikke fordi du bare skal sidde og consume alt content, der er, men selvfølgelig, altså, hvis du har lyst til at give det en chance, så gør det da endelig, lad være med at tøve med det. Og der er det nemlig lidt ærgerligt, at man ikke kan finde det bare lige sådan. Jeg skal i stedet for ind på Twitter og søge på shoppen, og så skal jeg ind på Twitch og søge på shoppen, i stedet for at det kunne være cool, bare lige sådan gå ind på spilleren. Hov, der står alle hans sociale medier. Selv sådan noget, jeg ved ikke, om de har lyst til at gøre det inden ved E-Superliga, men altså sådan noget som YouTube, Twitch, ja. Alle de her steder, du kan finde dem online, kunne være virkelig fedt at finde dem så lidt, fordi jeg sad nemlig lige selv og tænkte, jamen, kan man overhovedet det? Og det kan jeg se, det kan man faktisk ikke. Nej, men det skal vi have gang i. 100%. Det er helt sikkert. Og hvad var det, jeg havde lige en sidste ting, jeg også lige vil sige. Jo, altså, det, nu, jeg er først lige begyndt på Twitter nu her, fordi jeg fik at vide, at det skulle jeg begynde på. Ja. Men det er mega nice, når folk de skriver, du ved, konstruktiv kritik, og hvis der er nogle ting, som de undrer sig over, eller gerne vil have med, eller synes, der måske skulle rettes lidt til, så er jeg altså ikke meget bedre, end at det gør jeg bare, når folk de skriver det. Ja. Også fordi, at jeg og vi har ikke prøvet at lave sådan noget her før. Nej. Så alt, feedback er bare mega lækkert at få, og I kan bare, hvis ikke I vil skrive det ud til offentligheden, så bare skriv den til mig, fordi jeg læser det hele, og prøver at reflektere over det. Selvfølgelig, og man kan jo, man har jo din, på OL'et kan man se her, din links lige under dit navn, står der twitter.com/NOERLANV2, Nørlen V2, selvfølgelig stadig med et O, i stedet for et Ø, facebook.com/NørlenV2, også stadig med OE. I kan se det der, gå ind og follow ham, og igen, altså, vi kan lige så godt støtte op, ikke kun spillerne, men også kommentatorerne. Altså, det kunne være dejligt. Så for at give dem lidt love, og sådan noget, det fortjener de sgu alle sammen. Og selvfølgelig, som du siger, man kan gå ind og give eventuelt noget konstruktiv kritik, hvis man har et eller andet, fordi jeg tvivler meget stærkt på, at I er nogen, der bare sådan siger, ej, det er for godt, eller bare skubber det væk. Altså, selvfølgelig tager I jo imod det. Selvfølgelig, og nogle ting er måske ikke så nemme at ændre lige fra start, for eksempel det her med hold, opstillinger og sådan noget fra start, men det er hele alt sammen er noget, jeg sender videre til vores redaktør, Anders Ebbesen, og så det ligger det egentlig på hans bord, men han virker også til at være nogenlunde omstillingsparat og modtale, så det er super. Hit me. Selvfølgelig. Så det er godt. Har vi sociale medier? Selvfølgelig også min egen sociale medier har vi ned under mit eget navn. Der er lige en ting, jeg spørger dig om. Hvordan kom du på Nørlen? Åh, det er fordi, at jeg hedder Nørmark til efternavn. Okay. Og så da jeg gik på gymnasiet, så hed jeg bare Nørle. Ja. Og så, så skulle jeg til at spille, jeg tror det var tilbage i 10 eller 11, hvor jeg begyndte at spille sådan competitive FIFA. Ja. Så lå det bare lige til højre benet. Og så lavede jeg det så om, så flyttede jeg til Norge jo i et par år, og så tænkte jeg, okay, nu skal jeg lige tilbage og vinde en masse turneringer, og så tænkte jeg så, nu hedder jeg Nørlen, og så version 2. Okay. Og så kom jeg med til et par turneringer, hvor jeg bare fik mega smadret, ligesom bokser, der prøver at genoptage karrieren. Men nu har det bare hængt ved det der. Ja, men det lyder sgu også meget cool. Altså, det lyder, man skal jo have sådan, altså i showbiz, så skal du jo have et professionelt kaldenavn, og Nørlen, det falder bestemt i... Min lillebror, han hedder også, han hedder Nørlen 2, og ham har jeg blandt andet, eller har vi ikke vundet, jeg blev nummer 2 til DM i 2 mod 2 med ham. Ja. Så det var sådan Nørlen, og så Nørlen 2, det var lidt weird, men og for det er svært for folk at adskille. Ja, selvfølgelig. Nej, men tak fordi jeg måtte være med, Krav, så det var fucking nice, og mega nice koncept der. Jeg håber, du bare bliver ved med at udvikle på det. Selvfølgelig, jeg skal gøre, hvad jeg kan i hvert fald, så meget jeg nu kan. Ja. Men jeg er rigtig, rigtig glad for altså også den, hvad hedder de fine ord, du havde at skrive på Twitter bagefter. Jeg havde lagt første episode op. Det betyder faktisk utrolig meget, og altså det er meget bekræftende på en eller anden måde. Og ligesom vide, okay, det er jo det er godt nok, det jeg laver et eller andet sted. Det er fucking så, godt. Og hvad hedder det? Og så længe at man, og det er jo det, som jeg synes, der er nice ved mange FIFA-spillere, og mange af jer, der laver content omkring det, I er jo hele tiden på jagt efter et bedre produkt. Selvfølgelig. Og det gør bare, at man har lyst til at følge det, fordi at man hele tiden kan se en udvikling i det. Det er ikke bare sådan, okay, det er godmorgen, Danmark. Det er bare det samme og det samme og nej, det samme. Nej, selvfølgelig ikke. Man vil gerne, du ved, ramme det, som folk egentlig gerne vil lytte og høre til. Ja. Og jeg tror, der er et kæmpe publikum for lidt mere, du ved, omtanke og refleksion, eller mulighed for det i hvert fald, i forbindelse med E-Superligaen, fordi at det bare er så meget lige på. 100%. Ja. Det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Så ja, altså igen,
jeg er utrolig glad for, at du vil være med. Jeg sætter virkelig, virkelig stor pris på det. Det var virkelig fedt at have dig med os. Masser af ting og sager, der blev snakket igennem. Som ja, det bliver langt. Hvor langt synes du, lyder den egentlig? Jeg er oppe på en halvanden time lige nu. Wow, okay. Hold det, op. Ja. Jeg skal se, om jeg kan få min mor til at holde koncentrationen så længe. Men det var så helt der, jeg føler stadig, at vi kunne blive ved med at strække altså et eller andet sted. Jeg er jo selvfølgelig også nødt til at holde den til en vis grad, og så det heller ikke bliver for meget small talk et eller andet sted. Altså det bliver konkret og ja. Ja, altså, det er spændende ting at høre på, så det ikke bare bliver sådan, at du snart er færdig derinde eller hvad. Så, jeg håber, det har været... Altså jeg har i hvert fald selv været bitter af den. Det her, det er en podcast, jeg 100% selv havde siddet og lyttet. Altså 100% igennem til. Så jeg håber selvfølgelig også, hvis det er nogen af jer, der ude og sidder og stadig lytter med nu. Tusind tak til jer, det er virkelig, virkelig fedt, og det er jeres skyld, at jeg skal blive ved med at lave det et eller andet sted, fordi hvis der ikke er nogen, der støtter op omkring det, ja, så var det jo nok ikke rigtig positivt. Og så, nu hvis Krausen ikke vil sige det selv, så sørg nu for at dele det og retweet det, og det ene og det andet, så det kan komme ud til folk, ikke? Fordi at der sidder mange derude i stuerne også. Det her med, at det ligger på SoundCloud nu, det gør altså, at det åbner op for nogle andre mennesker, som der ikke er så meget på YouTube. Ja. Sig til dem, at det ligger på SoundCloud, for der er rigtig mange, der bruger det som podcast. 100%, og jeg er glad for, at du lige vil give et lille plug til det også der, så jeg ikke selv skal lide en mega sellout. Men selvfølgelig, men du har 100% ret, sørg nu for at få spredt det, og sige til folk, hvis der er folk sådan, jamen, jeg vil ikke se det på YouTube, eller jeg gider ikke at se på to tosser, der sidder og snakker, jamen, så kan du lytte på to tosser, der sidder og snakker, inde på SoundCloud. Jeg har endda lavet en helt særlig E-Superliga podcast bruger, den hedder den bare, som jeg kun bruger til at lægge E-Superliga podcasten op på, så det er det absolut eneste, vi finder derinde. Ikke noget andet bullshit med, selv hvis I kommer og ikke har lyst til at se mit personlige content, jamen, I bare vil følge E-Superliga, så I er velkommen til det inde på SoundCloud også selvfølgelig. Så ja, udover det, igen, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige nu i hvert fald, så jeg vil egentlig bare sige endnu en gang, tusind tak til Nørnen for at medvirke. Det har været super, super, super fedt. Og så vil jeg egentlig også bare sige til alle jer, der er ude, der har enten set med eller lyttet med. Tusind tak, fordi at I har det. Hvis I ikke har gjort det endnu, hvis I sidder på SoundCloud, så kan I smide et like på, hvad hedder det, på selve lydfilen eller inde på, jeg ved ikke rigtig, hvordan det fungerer, men det kan I sikkert finde ud af, at I nækker bedre til, end jeg er. Eller hvis I er inde på YouTube, så kan I gå ned under videoen lige og smide et like på den. Hvis I ikke har subscribet endnu på kanalen, så kan I også lige gå ned og trykke på subscribe-knappen. Og selvfølgelig nogle gange gå ind og følge både Nøglen, mig, alle pro-spillerne, alle de andre, der har med E-Superligaen at gøre, inde på Twitter og andre sociale medier, som for eksempel Facebook og så videre. Så ja, ud over det, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi alle sammen og at I lyttede med alle sammen. Og vi ses! Ses!